Jamen, goddag og velkommen til en podcast, Bettindas Verden. I dag der har jeg fået en meget vældig sød herre inde i min podcast, som hvis man har en eller anden form for sociale medier, så har man nok opdaget hans sang. Så I kan lige prøve at høre en lille bid her. Og det er ikke, fordi han er på nogens måder kendt, men det er simpelthen hans fortællingsbag. Og jeg var faktisk noget af det første, jeg skrev til ham, om at hvad er din fortælling? Jeg vil meget gerne give dig en chance for at fortælle. Så velkommen til, September Kid. Mange tak. Vi kender ikke hinanden. Overhovedet ikke. Jeg har kun lyttet lidt til dine sange og skrevet en lille smule med dig. Ja. Og derfor vil jeg rigtig gerne lære dig bedre at kende. Mm-hmm. Og jeg er ikke journalist, og det er ikke et journalistspørgsmål, du får i dag. Nej. Det kan godt være nogle, der går lidt dybere, end hvad normale journalister vil gøre. Fantastisk. Så vi har en aftale. Du siger bare nej tak til spørgsmålene, hvis det er. Ja. Der er ikke nogen spørgsmål at sige nej tak til. Nej. Men jeg er en åben bog. Det er jeg simpelthen så glad for. Jeg elsker, når folk er åbne bøger. Men velkommen til. Mange tak skal du have. Vil du starte med at fortælle, hvor du voksede op henne? Ja. Jeg er vokset op i Kerteminde. For dem, der ikke ved, hvad Kerteminde er, det er der mange, der ikke ved. Det er en lille havneby, som ligger 20 km fra Odense. Og jeg er født og opvokset i et lille hus ude ved... Nej, jeg er ikke født der. Jeg er født på hospitalet. Så detaljeret behøver du heller ikke at være. Nej, okay. Men mere, er du vokset op med en mor og far og sådan noget? Ja, jeg voksede op med mor og far, og jeg er den første fødte. Mm. Og så da jeg var 3,5 år gammel, der kom min første lillesøster. Mm. Og da jeg så var 10 år gammel, kom min lillesøster nummer 2. Mm. Og det er jo nok mere eller mindre der fortællingen, den begynder. Ja, fordi at det passer jo egentlig meget godt til det spørgsmål, der kører i mit hoved lige nu. Hvordan var det, da det tredje barn kom til? Jamen, det var fantastisk i starten. Fordi jeg havde jo en lillesøster i forvejen, men jeg havde da selvfølgelig glædet mig til endnu en lillesøster. Og min første lillesøster, det kan være, at vi skal... Nu siger jeg en åben bog, men det er resten af min familie ikke nødvendigvis. Og vi skal altid beskytte hele familien. Så vi kalder hende nummer 1. Ja, det gør vi. Lillesøster nummer 1, hun glædede sig rigtig meget til at få lillesøster nummer 2. Mm. Hvordan havde du det? Jamen, jeg havde det lige sådan. Mm. Altså, vi havde en rigtig dejlig familie. Vi boede på det tidspunkt, vi fik at vide, at der kom en lille en mere. Jeg vidste ikke, om det var en søster eller en bror. Ikke til at starte med, selvfølgelig. Det er sådan, det fungerer. Men vi boede på Grønland, da vi fik det at vide. Vi boede på Grønland i 2 år. Mm. Og hvordan er det sted? Ja, det var fantastisk. Det var helt fantastisk som barn. Er der så meget sne, som man får at vide? Vi boede næsten så langt nede sydpå, som man overhovedet kunne, og alligevel så var der 3-4 måneder eller sådan noget, hvor eller det føltes i hvert fald sådan, igen, jeg var mellem 7 år og 9 år, da vi boede deroppe, men det føltes som om, det var nærmest halvdelen af tiden, at der var sne. Mm. Og der kørte det var en meget, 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 meget lille by, der var omkring 500 indbyggere. Mm. Og der kørte en sneplov rundt, eller hvad det hedder, der kørte rundt og skovlede sne, så der var bare dynger på 3-4 meter i vejkanten hele vejen rundt i byen. Okay. Og lige ude foran vores hus. Kæmpe snedynger. Okay. Nok om sne. Tilbage til virkeligheden. Ja. Tilbage til virkeligheden. Hvordan var det at blive 3 børn? Jamen, det var rigtig godt. Altså, der var ingenting der. Det var fantastisk, og det var dejligt, og vi var begge to mega glade for hende. Mm. Hvad sker der så? Så sker der det, at igen, uden at være 100% sikker på det, jeg troede faktisk, at jeg vidste det her som et faktum. Det meste af mit liv, der har jeg lige fundet ud af, det vidste jeg ikke rigtigt alligevel. Sker det, at hun ender at blive vaccineret, og samme aften, samme nat, der får hun et epileptisk anfald. Eller der var ikke nogen, der vidste, det var et epileptisk anfald på det tidspunkt. Hun fik bare et krampeanfald. Så du det? Nej, ikke dengang. Det så jeg mange gange siden, men ikke der. Men jeg kan huske, hvor vi var, da vi fik det at vide. Og vi holdt... Det var om aftenen, det var mørkt. Vi sad i bilen bag ved kirken i Kerteminde. Og min mor og far, de fortalte os, at nummer 2 havde haft et krampeanfald.
Og det behøvede ikke at betyde noget. Det var måske bare feberkramper. Der var mange børn, der havde de her ting. Men vi skulle selvfølgelig vide det. Og det viste sig så, at det var ikke bare en enkeltstående ting. Nej. Det blev gentagende, eller hvad? Det blev gentagende. Og hun gik fra at være fuldstændig normal lille pige på 8 måneder til at have noget, der ligner omkring 200 anfald om året. Shit. I en periode på 3 år. Wow. Ja, hvis jeg husker igen. Du var et barn, skal vi lige huske på. Jeg var et barn, og jeg var et barn, og det er jo, der har jo været mange informationer i løbet af, igennem årene, i forhold til, så tal, altså det er ikke fordi, jeg kan ikke huske, hun havde 200 anfald om året, det er bare nogle tal, jeg har fået at vide, var sådan cirka det omkring det lå, det er heller ikke præcise tal. Nej, det behøver det heller ikke være. Men det siger noget om, at det nok var sådan gennemsnitligt hver anden dag, ikke? Jo. Hvordan var det for dig? Du var et barn, så det er med et barns synspunkt. Hvordan havde du det? Det der er med det er, at jeg husker ikke vanvittigt meget. Jeg husker ikke så mange følelser omkring lige netop det. Det jeg rigtig meget husker, det er alle mulige andre følelser. Men jeg husker, at jeg ikke havde det godt. Altså, og jeg husker, at jeg har jo set hende. Det var sådan, at det var næsten altid om natten. I starten tror jeg faktisk altid, det var om natten, at hun havde de her anfald. Blev du bange for at sove? Det tror jeg. Det ved jeg. Det tænker jeg, at jeg var, fordi det var jo næsten, det var jo hver anden nat i gennemsnit, ikke? Hvor at man vågnede ved en eller anden form for styr. Og de prøvede jo så godt som muligt at kunne skåne os fra det, mine forældre. Ja, men det er umuligt at skåne 100%. Det er jo muligt. De skulle begge to være på hende og altså finde ud af at få stoppet de anfald der, og min mor, hun er sygeplejerske, heldigvis. Så hun havde jo en ekspertise på en eller anden måde, som almindelige mennesker ikke har, om ikke andet, så kan de lære det. Men hun kunne finde ud af at give hende noget medicin, som tit og ofte fik det til at lægge sig. Men ellers så var det, hvis det ikke virkede, så var der ambulanceudrykning. Og de prøvede at skåne os fra det, men jeg så det flere gange. Ja. Og det er meget voldsomt at se sådan en lille baby. De må også have gjort noget ved jeres familie, Dominique. Ja, altså det gjorde det jo. Det gjorde det jo. Følte du dig hørt i den periode der? Eller var du meget overladt til dig selv? Dine følelser? Undskyld, hvis jeg går for dybt. Nej, det gør du i hvert fald ikke. Jamen, om jeg følte mig hørt? Jeg tror, jeg følte mig hørt i det omfang, de kunne. Altså det omfang, de havde tid og overskud til at lytte. Fordi det var jo også en kamp for dem jo. Det er der jo ikke nogen tvivl om. Men jeg tror, at min automatpilot var at ikke at skulle høres. Fordi der var nok. Der var nok at høre på. Det hører man jo desværre rigtig tit fra skyggebørn. Ja. Det er jo roligt at kalde det. Ja, det tror jeg er rigtigt her. Hvad sker der så efter 3 år? Du sagde det bare efter sådan... Nå ja, efter 3 år. Jamen, det var ikke bare sådan, at det startede og stoppede, men det var der i de der 2, og igen, altså det er jo lige meget, om jeg husker rigtigt eller ej. Måske var det 2 år, måske var det 3 år. Ja, det var meget lang tid i hvert fald. Men der sker jo en gradvis udvikling, og det første, det var jo at finde ud af, hvad er det overhovedet, der foregår. Og så er det, de først fandt ud af det. Jamen, hun havde noget epilepsi. Jamen, så er det jo, hvordan skal vi så medicinere hende? Og det er meget, meget, meget svært at finde ud af, så der gik rigtig lang tid, før at hun blev nogenlunde ordentligt medicineret. I den forstand, fordi hun fik jo medicin, og hun krampede. Men i den forstand, at hun fik medicin, som kunne forebygge de her anfald. Men jeg kunne godt tænke mig sådan at gå mere i dybden på dig. Ja. Fordi at den fortælling, det er jo hendes fortælling. Så derfor kan jeg simpelthen vide, hvordan påvirkede
de her oplevelser med syvs og søster, der blev dårlige og sådan noget, hvordan påvirker det din skolegang? Jamen, det påvirkede ikke de sørgede for, at jeg kom i skole. Jeg kom i skole, og jeg kom i skole. Altså, jeg kom i skole. Det er noget mærkeligt at sige. Jeg kom i skole. Du er nok en lille smule nervøs i dag, tænker jeg. Nej, det synes jeg ikke, jeg er, faktisk. Okay. Jeg bliver sjældent nervøs, faktisk. Jeg har ikke noget issue med... Tilbage til skolegang. Jeg mødte i skolen, når jeg skulle. Det var det, jeg prøvede at sige. Og... Hvad med vennerne? Ja, jeg havde nogle okay venner. Altså, jeg var ikke en populær knægt. Jeg blev også mobbet en smule. Det var jeg vant til fra Grønland af. Og det er egentlig meget sjovt lige at vende lidt tilbage dertil, fordi det fortæller lidt om bare generelt, hvad for en type barn jeg var. Fordi da vi ankom til Grønland, i den by, vi skulle bo, og jeg begyndte at gå i skole derop, der var det var jo, jeg har lyst til at sige omvendt racisme, men det var det jo ikke. Det er bare racisme. Altså, det er jo bare, jeg så anderledes ud, så derfor så gik det ud over mig. Men det omtales jo også rigtig meget i medierne i øjeblikket. Ja, det føler jeg overhovedet ikke med i, men det kan jeg forstå, at det gør, og der har været nogle... Men hvad oplevede du af type mobning? Jeg oplevede, at jeg kan ikke huske rigtigt, hvad jeg oplevede. Nej. Jeg ved bare, at jeg kom hjem hver eneste dag og græd. Og så mine forældre, de var meget vendt den anden kendt til typen. Så de fik trøstet mig, og så fik de mig altid sendt, det her det er en historie, jeg har fået af min mor. Jeg synes, det er en god historie. Ja, de fik mig altid sendt tilbage i skole. Jeg gik altid derned igen. Og så var der en dag, der ville jeg simpelthen ikke, der nægtede jeg at gå derned igen. Nu var det blevet for meget, og jeg ved ikke, hvor lang tid der var gået. Nu var det bare blevet for meget, alt det der. Og så fik jeg lov til at blive hjemme, og så min mor, hun kontaktede en psykolog. Og så sagde hun til mig, at det psykologen havde sagt, det var, prøv at høre, du kan ikke, det der med at vende den anden kind til, det er et eventyr. Det findes ikke i den virkelige verden. Du er nødt til at sige til ham, at han skal give igen. Så fik jeg det at vide, at jeg skulle give igen. Og så en psykolog fortæller en mor til et barn, der bliver mobbet, at du skal give igen? Jeg skal slå igen. Hvis der er nogen, der slår på mig, så skal jeg slå igen. Okay. Jeg bliver snart overrasket. Jeg bliver snart ikke overrasket over de der bagpersoner mere. Altså, det gør jeg snart ikke. Jamen, der er vi så tydeligvis vidt forskellige i vores synspunkt på det, fordi jeg har det sådan, det er det eneste, de forstår. Altså... Men man skal ikke opfordre børn eller voksne på den sags skyld til vold. Det er helt forkert. Altså, det er vold. Ved du hvad, det gjorde for mig, det var, at de stoppede. Ja, okay, men stadigvæk. Ja, når de slog på mig, så slog jeg igen. Jeg startede aldrig noget, men de slog på mig, så slog jeg igen. Og det fik dem til at stoppe. Og så fik jeg gode venner deroppe, og så kørte det egentlig det hele. Og så da jeg kom hjem, der gik jeg tilbage, og var igen en sød, stille dreng, som ikke lavede noget som helst. Og jeg har en gang, hvor der var nogen, der skulle teste mig lige i starten, hvor der var en gut, der kom og tog mig og smækkede mig op imod en væg, og så sagde jeg, nu skulle jeg fandme ikke, skulle ikke tro, at jeg var noget bla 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 bla. Så fik han en mavepuster, og så holdt han også lige lidt igen, men siden da, ingenting. Okay, så jeg skulle lige til at spørge dig, om du har en plet på straffeattest for vold. Kun for vold, vi snakker om. Absolut ikke. Det var absolut ikke noget, der fulgte med, og der er jo forskel på at opsøge og forsvare sig selv. Ja, selvfølgelig. Så tilbage til, hvad skete der så i skolen? Jamen, der skete det, at jeg var stoppet med at slå fra mig. Heldigvis og det var også mere low-key. Altså, der var ikke, jeg fik ikke tæsk og sådan nogle ting der. Det var mere ganske almindelig hverdagsmobning. Du kan beskrive det? Ja, det var sådan noget med at blive holdt udenfor, og noget med at... Altså, der var jeg kan ikke, igen, det er så svært at huske de der ting der sådan rigtigt. Det, jeg kan huske, det var bare, at jeg havde det rigtig skidt rigtig tit. Og jeg havde rigtig tit den der, som du måske kender, og som andre måske kender, den der med, at man, når man ligger i sin seng om aftenen, så ligger man, jeg skulle bare have gjort sådan der, og jeg skulle have sagt det der, jeg skulle bare have gjort sådan der. Den kan jeg huske, den var der tit.
Og det, jeg tror, der også foregår i et barn som mig, eller generelt i et barn, når tingene er så hårde derhjemme, det er, at tingene de bliver hårde over det hele. Og det gør det. Ja. Altså, der kan jeg tale 100% med. Ja, og det var... Var det resten af skoletiden, eller stoppede det lige pludselig med at blive mobningen ud? Altså, der skete en udvikling omkring... Altså, det har været 6. klasse. Og det er egentlig ikke noget, jeg sådan selv kan jeg kan tage på min egen kappe, men jeg havde en ven, som var sådan lidt on and off. Han var ikke min bedste ven på noget tidspunkt, men vi havde stadigvæk en relation, og jeg ved ikke, hvorfor vi havde en relation. Måske fordi, jeg kan huske, jeg sad ved siden af, han var den første, jeg sad ved siden af, da jeg startede i klassen. Og min far og hans far, stedfar, kendte hinanden, og vi havde spillet fodbold sammen på et tidspunkt. Sådan noget. Der var en eller anden lille forbindelse, og så havde vi fødselsdag ret tæt på hinanden, sammen med en tredje gut. Så der tror jeg, mine forældre har været, min mor har været hurtig der og finde ud af, at vi skal lige koble Mads på de her 2 andre her, fordi at... Og så vi holdt altid fødselsdag sammen. Og der havde jeg en enkelt gang, hvor jeg havde en oplevelse af, at der holdt de mig lidt udenfor til den fødselsdag der. Men ellers så, der var noget lidt der. Vi havde lidt en trekløver. Det var ikke mine bedste venner i den periode, men der var stadigvæk et eller andet. Ja. Og da vi så nåede omkring den der 6. klasse, hvor der begynder at ske en hel masse med altså præ-teenage ting, ikke? Der var han bare ham den ene. Han var bare sådan... Det var som om, han så et eller andet i mig, som ikke selv så. Og det var som om, at nu skulle han have mig med op, for han var altid populær. Han var fuldstændig ligeglad med, hvad andre syntes om ham, og han gjorde, som han gjorde. Og det gjorde, at der ikke var nogen, der havde nogle dårlige ting imod ham. Han var bare en af de cool. Og af en eller anden grund, så syntes han, at det skulle jeg også være. Så han hævde mig bare med til ting, og han ringede. Han fik mig til... vi begyndte at stå på skateboard sammen, og han begyndte at tage mig med i Skatehouse for at få nyt tøj, og du ved, sådan så jeg kunne se lidt sejre ud, og alle de der ting der. Så du blev en af de, man skulle holde lidt øje med? Stille og roligt, ja. Hvordan havde du med det? At gå fra og være den der... Det havde jeg det rigtig godt med. Ja. Altså, og følte du dig sejere end de andre? Jeg følte mig ikke nødvendigvis sejere end de andre, men jeg følte, at lige pludselig, at jeg var ikke bare en nobody i hjørnet af klassen længere. Altså, jeg følte, at nu blev jeg set, og jeg blev hørt, og jeg havde flere venner, og det er jo noget mærkeligt noget, det der i folkeskolen, med hvem er populær, hvem er ikke populær, og sådan nogle ting der, men jeg havde det godt. Altså, og der var mange piger? Ikke på det tidspunkt, nej. Det ved jeg ikke, om det havde jeg aldrig nogensinde. Fordi jeg var stadigvæk... Altså det var, at jeg var jo stadigvæk den, jeg var. Og jeg var meget introvert. Og grunden til, at jeg overhovedet kom med ud, det var, fordi han virkelig... Og det er også det, jeg siger, han så et eller andet i mig. Han virkelig lader mig være. Altså han ringede til mig, og jeg sagde, nej, jeg kan ikke lide, jeg har det ikke lige så godt. Sådan. Mads, hold din kæft, kom så. Jamen, jeg kan ikke, jeg magter ikke, whatever, jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde, jeg prøvede at finde på undskyldninger. Så nu kommer du bare, og så okay, og så tog jeg afsted, ikke? Og så var det sjovt. Det var sgu da dejligt. Dejligt at få en optursfortælling også på det område der. Ja, det var rigtig fedt. Og jeg kan huske i perioden der, jeg ved ikke, hvad klasse det har været i, det har måske først været omkring 8. klasse eller sådan noget, eller også, nej, det var måske omkring 7. klasse. Jeg kan bare huske, at jeg havde en oplevelse, hvor jeg sagde det til mine forældre, jeg sagde, jeg har aldrig været så glad, som jeg er nu. Dejligt. Så. Men når du så begynder at få al den der positive oplevelse af skolen, hvordan var det derhjemme? Det var stadigvæk ikke godt. Fordi det der jo skete med nummer 2, det var jo, at hun stoppede jo ikke med at have anfald. Nej. De var bare ikke så hyppige længere, fordi at de stille og roligt begyndte at finde ud af, hvad for noget medicin hun skulle have. Men så var der jo andre ting, vi lagde mærke til. Og det starter stille og roligt med, at burde hun ikke snart begynde at gå? Til burde hun ikke snart begynde at tale? Til det lader ikke til, hun begynder at tale. Og så skulle der jo nye, fordi indtil videre, så var det bare, hun har epilepsi. Okay, hun er en baby med epilepsi, det kan vi styre.
Og jeg ved ikke, hvornår vi fandt ud af det, men der er jo en rigtig lang periode, hvor man tænker, okay, nogle børn, de begynder at tale, når de er her. Så er der, og de er meget tidligt på den. Så er der der, hvor nogle børn, de fleste børn, begynder at tale. Og så er nogle børn, der er rigtig længe om det. Mm-hmm. Så der er en rigtig lang periode, hvor man sådan, må ikke det kommer snart. Ja. Ikke? Man retfærdiggør tingene. Ja, og man håber jo, altså. Mm-hmm. Men det kom ikke. Så hun har taget skade af alle de anfald der? Det er der en teori om. Der er også en teori om, at det var vaccinationen. Og den skal vi passe meget på med at snakke om. Ja. Fordi den er der mange, der har mange forskellige holdninger. Det er et hotspot. Ja, og så vil jeg sige, at jeg har ikke nogen holdning til det overhovedet. Så lad være med at snakke om, hvad der er sket. Det er kort, eller hvorfor, fordi vi ved ikke, hvorfor. Nej, vi kan ikke sidde, vi er ikke læger. Der er ikke nogen, der også tror, der er læger. Der er ikke nogen, nej, men der er heller ikke nogen, andre omkring hende, eller omkring vores familie, der ved, hvorfor. Nej. Det eneste, vi ved, det er, at hun ikke er født med det. Nej, okay. Hun var fuldstændig normal og sund og rask, da hun blev født. Så der er sket noget op i hendes hjerne. Men det vi jo så fandt ud af stille og roligt, det var ikke kun epilepsi. Nej. Hun var også udviklingshæmmet. Okay. Og senere fandt vi ud af, at hun også var autist. Så det var en lille cocktail, hun havde der. Og det har så medført, altså udviklingshæmmet, hun er måske ikke så meget udviklingshæmmet, som fuldstændig stoppet i sin udvikling. Og den dag i dag, der er hun jo hvad? 24, 25? Og bor på institution, og hun har stadig ikke noget sprog. Hun kan ikke klare sig selv. Er hun ikke det, man kalder Down-syndrom? Overhovedet ikke. Nej, okay. Nej, slet ikke. Det er noget helt andet, ja. Nej, hun har... Men hun har ikke noget sprog. Hun har ikke noget... Hun går, og hun har meget, meget lidt forståelse for, hvad der bliver kommunikeret til hende i form af sprog, og... Hun har lært noget hun har lært, det er at sige tak for mad, når hun er færdig ved at spise, så stikker man hænderne frem, og siger tak for mad, så gør hun lige sådan her. Så det er det niveau, hun er på. Okay. Så hun er omkring, hun er gået i stå der omkring de der 8-10 måneder. Og der er hun stadigvæk. Okay. Så, ja. Jeg er glad for at høre, at hun i det mindste er på et forhåbentlig godt sted. Altså forhåbentlig godt sted i sit liv. Det er hun. Og jeg er super taknemmelig over, at du fortæller mig den historie. Ja. Men jeg tænker også, det er fordi, at den har måske en lille medårsag til, hvordan dit liv ellers har formet sig. Det er ikke en lille medår. Det er en meget permanent årsag til, at mit liv er blevet, som det er blevet. Det er jeg helt overbevist om. Altså, fordi det virker heldigvis for mig som om, at dine forældre har forsøgt, ud fra de muligheder, de har haft, at tage vare på dig og din egen søster. Ja. Men jeg kan godt fornemme på det hele, at der er et men. Ja. Så hvordan blev din ungdomsår? Altså, kom vi i gang med at feste rigtig meget i teenage op til 20'erne, eller? Ja. Ja, altså, der er masser af mænd i løbet af det hele, men et af de fundamentale, det er jo, at de gjorde det bedste, de kunne, men de kunne jo ikke gøre det så godt, som de gerne ville. Nej. Og der var ikke så meget opmærksomhed til os andre. Og jeg var den type, som lod opmærksomheden gå endnu mere fremme over på min søster nummer 1. Så ja, om det er det, man kalder et skyggebarn, det er det jo nok. Det er det. Ja. Jeg var meget for mig selv omkring det. Og jeg kan huske, at jeg havde ting, hvor at... og du må undskylde, hvis jeg sidder fast i det, men jeg fortæller bare... Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg fortæller bare, altså jeg fortæller bare, hvad jeg synes er relevant i forhold til, hvad der kommer senere. Og det er nemlig også det, og det er jo det, der er så vigtigt i de her samtaler her, at der er nogle ting, hvor man kan sidde som lytter og tænke, hvorfor bliver vi ved med at snakke om mobning, og hvorfor bliver vi ved med at snakke om søsteren? Men det er jo simpelthen, fordi det har relevant i din fortælling. Nemlig. Og det er jo ikke fordi, det skal jo siges, at jeg har ikke prøvet det her før med at være med i en podcast. Nej, jeg er stolt over, at jeg har fået dig med. Det er super spændende. Ja, men jeg er rigtig glad for det. Men jeg har jo fortalt historien igen og igen i terapiforløb og til psykologer og psykiater og alle de der ting der. Men vi var der omkring mine teenageår, hvor jeg egentlig begyndte at have det godt. Og der omkring, hvor vi fandt ud af, jamen hende her, nummer 2 her, hun begynder ikke
Hun kommer ikke til at få et sprog. Hun er sådan her, som hun er. Og der er nemlig en oplevelse, jeg vil fortælle dig om, som jeg har skrevet en sang om en gang. Og det er første gang, jeg har faktisk har siddet og faktisk begyndt at græde, mens jeg skrev en sang. Jeg kan se det i øjnene på dig. Det sad, den kom ud, og det stak dybt, kunne jeg mærke. Skal vi lade lytterne høre en lille bid af den? Den er ikke indspillet eller udgivet. Nej, okay. Desværre. Men det kunne da være, at ved du hvad, lad os lade lytterne høre en lille bid af den. Skal vi lade lytterne høre en lille bid af den? Ja, lad os gøre det. Så jeg går hjem og indspiller den. Ja, elsker det. Ja. I får lige lov til at høre en lille bid her. Sådan der. Ja. Jamen, det var da forhåbentlig god. Nu har jeg ikke fået lov til at høre til den endnu. Jeg er jo nødt til at være ærlig, ikke? Ja. Der er ikke nogen, der ved, om den er god endnu, men det satser vi på. Det satser vi på. Men den er i hvert fald baseret på en rigtig historie, og den historie er, at vi var på ferie ved Vesterhavet. Vi var aldrig særlig langt væk fra Danmark. Nej, det er jo klart. Så vi var ved Vesterhavet, det gjorde vi tit, og på camping og sådan nogle ting. I det her tilfælde tror jeg var et sommerhus. Det korte og lange er, at vi var nede ved stranden. Og det, der sker nede ved stranden, vi har nummer 2 med, vi er alle sammen med jo, og det, der sker nede ved stranden, det er, at nummer 2, hun begynder at løbe væk. Det havde hun en tendens til. Det var fint nok. Så fangede vi hende bare jo. Hun var ikke så gammel. Hun kunne løbe, hun kunne gå, hun kunne løbe, men hun var ikke så hurtig. Men hun satte bare lige i spurt ned langs stranden. Hun har været 4 år, tror jeg. Og det vækkede noget af mig, hvor jeg sådan sagde, skal vi ikke løbe efter hende? Og det var jo bare stranden, så langt du kunne se, og nede ved Vesterhavet, ikke? Det var bare strand. Og der gik nogle mennesker dernede omkring, og sagde, skal vi ikke løbe efter hende? Og så sagde mine forældre, nej, det skal du ikke være bekymret om. Vi skal nok fange hende. Bare lad hende løbe, ikke? Og lad hende have det sjovt. Okay. Og så overhørte jeg noget, jeg ikke skulle have hørt. Og jeg ved ikke, om det var min far eller min mor, der sagde det. Der var en af dem, der sagde til den anden, i den der måde, man dealer på med den sorte humor, ikke? Som sagde, måske skulle vi bare lade hende løbe, så kan det være, der er en af dem, der tager hende med hjem. Og de mente det jo ikke. Nej. Og det er det, der er vigtigt, som også jeg har forstået på rigtig mange familier, hvor der er nogle udfordringer. Det er, man nogle gange nødt til at have de der mobile jokes ind imellem os, for at holde det ud. Fordi det er ikke lutter lavkage at have familiemedlemmer, som har det så hårdt, som din søster havde det på det tidspunkt. Nej. Og det kan være, og det lyder fuldstændig skørt for uvedkommende mennesker. Ja. Men det er jo ligesom, når man ser politifolk, der snakker om, de har også en mega sort humor. Det er en måde at deale på. Nemlig. Og trods alt... Men du var et barn, så hvordan tolkede du den? Jamen, sådan som jeg husker det. Og det, der er sjovt, det er, at det var noget, jeg havde fortrængt i en periode, det her. Så det var noget, der gik... Det kom til mig igen på et tidspunkt i mit voksenliv. Men sådan som jeg husker det, jeg vidste godt, de ikke mente det. Men jeg vidste, at det var rigtigt. Jeg vidste inde i mig selv, hvis hun løber derover, og vi bare går vores vej, så er der nogle andre, der tager hende. Hun kan ikke fortælle, hvor hun kommer fra, men hun kommer også til at være ligeglad. Fordi hun har ikke den relation til os. Hun elsker ikke mig på samme måde, som jeg elsker hende. Og der gik noget stykker ind i mig, fordi der følte jeg, at der mistede jeg hende. Ja. Jeg kan ikke lade mig spørge, hvad hedder sangen? Ja, det kan jeg så ikke sige, for den er opkaldt efter hende. Okay, ja. så fordi ellers så havde jeg lige en titel på den. Nå, jamen kom med den. Bare lad hende løbe. Jeg har ikke hørt den sang. Nej, det var faktisk ikke dumt. Nej. Det var faktisk ikke dumt. Det kan være, den kommer til at hedde det. Det tror jeg faktisk, det vil være en god idé. Jeg har ikke hørt sangen. Og ellers så kommer den til for lytterne bare til at hedde nummer 2. Ja, eller nummer 2, ja. Nå, men for at vende tilbage til dig igen. Det var skelsættende for mig. Grunden til, at jeg fortæller det, det er ikke, fordi jeg skal fortælle min søsters historie, det er, fordi jeg skal fortælle min historie. Men man kan jo også sige det sådan her, din søster har ikke mulighed for det. Nej, det har hun ikke. Så man kan jo sige det både som er værende, du faktisk både fortæller hendes fortælling, samtidig med, at du fortæller dine oplevelser som at være skyggebarn. Ja. Og hvordan det har påvirket dit liv. Og intet ondt om
familier eller noget som helst. Absolut ikke. Men det er bare vigtigt. Faktisk også, altså jeg er faktisk pissehammerende stolt af dig og mig, for en sags skyld over, at du giver mig den fortælling, fordi ærligt, vi har ikke snakket super meget sammen. Så jeg kan faktisk ikke huske, vi har sagt det her, snakket om det her. Det har vi heller ikke. Nej, godt. Det siger, jeg er en god psykolog. Ja, fantastisk. Fordi, når du fortæller det her, som du siger, det er relevant for din fortælling. Ja. Hvad gjorde de her oplevelser for dig? De gjorde, at jeg mistede noget af mig selv. Det gjorde, at der gik noget i stykker ind i mig. Hvordan? Ja, det er et godt spørgsmål. Det er dig, der er psykologen. Det er dig, der skal fortælle mig det. Jeg skal satme snart have en uddannelse som psykolog. Hvad gjorde det? Jamen, det gjorde, at der gik noget... Altså, jeg kan godt fortælle dig... jeg kan fortælle dig, hvad min diagnose er. Gerne, hvis du har fået en. Jeg har fået en diagnose. Min diagnose, den er emotionel ustabil personlighedsforstyrrelse af impulsiv type. Og det, der er en personlighedsforstyrrelse, det er ikke det anderledes end for eksempel ADHD. At det er man jo ikke, det er man ikke født med, det er ikke noget op i hjernen. Eller, altså som sådan, det er ikke noget, det er bare en... i ret stor... på noget traumatisk oplevelse. Det er, i ret store godsøjne er det en fejl i opdragelsen. Ja, okay. Det er noget, man mangler simpelthen noget, der gør, om jeg ved ikke. Man mangler noget. Ja, ja. Og det ligger lidt i en emotionel ustabil, ikke? Den siger noget, og jeg er også... igen, nu skal man passe på med at diagnostisere sig selv, men... Så længe du kan dokumentere det. Altså, vi skal ikke lægge noget ud, men du ved, hvad jeg mener. Ja, men der er også... Der er jo en ny diagnose på vej, der hedder kompleks PTSD. Ja, det er rigtigt. Og der er nogen, som allerede er begyndt at gøre det. Ja, jeg har faktisk en i podcasten, som faktisk har den nærmest... Ja. Kan jeg huske? Og jeg har spurgt min psykiater om det, og hun vil ikke udrede mig for det, før at de er helt færdige med de der forskellige papirer, der skal være. Men jeg har altid sagt, at jeg havde PTSD. Men der siger folk, der siger læger og psykiater og sådan noget, der siger, nej, det kan man kun, når man har været i krig, mere eller mindre. Og det har jeg respekt for, fordi det er den diagnose, der hedder PTSD, den er knyttet på de ting der, men der mangler en diagnose for os, som har oplevet nogle voldsomme ting, som ikke har noget med krig at gøre, og måske en længere periode. Og det er der, den komplekse kommer ind. Og det er faktisk præcis det, at det andet afsnit, jeg snakkede om, jeg kan huske, handler om. Endelig lyt til den er faktisk ret godt. Ja. Tilbage til dig. Det er også det der med, at ja, nu taber jeg selv tråden lige, nu kan jeg godt mærke. Men tilbage til din ungdomsår, og tilbage til, hvad det gjorde ved dig, det her. Fordi at gemte du dig efterfølgende? Altså mine ungdomsår, der kan jeg jo kun... Jeg kan fortælle det på to måder. Jeg kan enten fortælle det set i bagspejlet, hvor at jeg ved nu, efter 5 år i terapi, hvad der er foregået. Eller jeg kan fortælle det rent faktuelt, som det var, og hvad jeg gjorde. Jeg vil faktisk gerne Men jeg kan ikke fortælle, hvorfor jeg gjorde det. Nej, jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi får den ærlige vision, og ikke hvad fagpersoner siger. Nej. Jeg var en meget... Jamen det har jeg, helt sikkert. Og det ene behøver heller ikke udelukke det andet. Men jeg kan godt gå igennem mine 20'er og så sige, det har nok noget med det her at gøre, det har nok noget... Men det vidste jeg ikke dengang. Så jeg kan også bare fortælle, hvad jeg lavede. Du fortæller bare, hvad du lavede, så skal jeg nok lege psykologen. Men det startede jo, da jeg var teenager og begyndte at drikke og feste og sådan nogle ting der. Og jeg var sent på den, fordi jeg var stadigvæk en god lille dreng. Jeg var stadigvæk ekstremt styret af min samvittighed. Så jeg havde... Så mine kammerater, mine bedste venner og sådan noget, som de var blevet nu, dem jeg snakkede om førhen, som tog mig med ud skate og sådan nogle ting der, de var begyndt jo. De var begyndt at hænge ud med folk fra andre skoler, og de var begyndt at drikke, de mødtes på skolen og sad og drak bajer i 7. klasse. Og jeg var bare... Samtidig, jeg ville så gerne være en del af det, men jeg turde ikke være en del af det, fordi det måtte jeg ikke for mine forældre. Og der har nok været en del af mig, der ikke ville proppe yderligere på dem. Så du indordnede dig? Så jeg indordnede mig. Og så var der alligevel en dag, hvor hele klassen blev stemlet sammen, og vi fandt ud af, at der var en, han var stor nok til at kunne gå ned og købe alkohol. Så han gik rundt med en liste og fik bestilt fra folk, og så der var min ambition om at være med og ikke være udenfor.
den var for stor, så jeg fik sagt ja, og jeg fik ham til at købe en enkelt Smirnoff Ice til mig. Og så tog vi ned i skoven, og der var nogle af de mere garvede piger, som allerede var begyndt at drikke med de store drenge og sådan noget. De drak jo en hel sixpack og lavede ølstafet og alt muligt. De var super seje. Og jeg stod bare der i et hjørne med min Smirnoff Ice, og jeg ved ikke engang, om jeg drak den hele. Og så kom jeg hjem, og så jeg var med. Mm-hmm. Så kom jeg hjem, og jeg var ved at ædes op. Så jeg sladrede. Ja, den kender jeg godt, den der. Ja, jeg sladrede. Jeg fortalte, hvad der var sket, og det her, det tror jeg har haft en effekt. Jeg fortalte, hvad der var sket, og min mor, hun begyndte at græde. Ja. Jeg havde drukket, gik i 7. klasse, jeg havde drukket en Smirnoff Ice, og jeg fortalte det, fordi jeg havde det så dårligt med det, og min mors reaktion var, at hun begyndte at græde. Mm. Hvordan reagerede du, ved hun græd? Jeg har aldrig følt mig så på det tidspunkt. Hold kæft, jeg havde det dårligt. Ja. Jeg havde det så dårligt, fordi jeg havde faktisk lettet mit hjerte. Jeg havde fortalt sandheden. Jeg havde ikke løjet. Jeg havde ikke gået bagom. Og det var hendes reaktion. Og, sagde hun noget? Jeg kan ikke huske, hvad hun sagde. Mm. Det eneste, jeg kan huske, det var, at de gik med til at fortælle en historie om, at hun havde set os. Så den lå ikke på mig. Det var ikke mig, der havde sladret. Hun fortalte en historie om, at hun havde set os, og så kontaktede hun jo de andre forældre, og så var helvede løs. Der var aldrig nogen, der fandt ud af, at det var mig. Før jeg selv sagde det, da vi var blevet ældre jo. Ja, før nu. Jeg håber ikke, du vinder med på i dag. Ej, Kas. Så... Og det hænger sammen med, at da jeg så første gang fik lov til at drikke alkohol, der fik jeg lov. Mm. Og vi var nede og købe ind, og jeg fik 5-6 af de der, hvis jeg overhovedet fik så mange, måske kun 3-4, af de der sodavandsdrinks der. Det var så Bacardi Breezer, tror jeg. De var også gode længere. Reklame. Pay me. Nå, ja, jeg vil gerne have pengene, du. Så, de var gode, men der skete et skift i mig. Mm. Og det var, at jeg fik simpelthen slået min samvittighed ihjel. Mm. Den eksisterede ikke længere, fordi nu havde jeg fået lov. Så i frikvarteret, der gik vi ned og købte endnu mere. Og så hvad klasse går vi i? 7. Det var tidligt. Ej, 8. Det var først 8. jeg fik lov. Så vi går i 8. klasse. Frikvarteret, der gik vi ned og købte mere. Og efter det, der drak jeg, når jeg havde lyst. Og de opdagede aldrig noget. Okay, så vi snakker 8. klasses elev, går ned med vennerne i frikvartererne i folkeskolen, og køber alkohol, drikker i skoletiden. Nej, det gør vi ikke. Nej, der var ikke. Okay, vi ventede lige til at skolen morgen. Kloge børn. Vi gemte det til festen. og der var ikke nogen, der opdagede noget? Nej, der var ikke nogen, der opdagede noget. Mine forældre opdagede ingenting. Var I til fest hver dag, eller hvad? Nej, slet ikke. Det var meget normalt. Altså, der var ikke, på det tidspunkt var det ikke eskaleret mere end det var meget normalt. Mm. Det var bare ikke så tit, jeg fik lov, men så gjorde jeg det alligevel. Mm. Så det var måske, altså, jeg kan sgu ikke huske for meget, det blev selvfølgelig mere og mere jo, men der i starten, der var det jo måske en gang om måneden, eller sådan noget, der var en eller anden, der holdt en privatfest. Mm. Og så begyndte det jo at være, sådan, vi tog ned i, min kammerat, han havde sit kælderværelse, hvor vi tit sad dernede, og der sagde jeg altid, jeg skal bare lige ned til ham og se film. Og så sagde han, du skal bare være hjemme 2:00, og så da jeg kom hjem 2:00, så listede jeg op, og så åbnede jeg døren i soveværelset. Ja, hjemme nu. Og så, det er godt, Mads. Godnat. Ja, godnat. Og så gik jeg i seng, og så var der ingen, der opdagede noget som helst. Jeg tror måske heller ikke, de har ville opdage det. Det har min mor snakket om sidenhen, at hun har nok underbevidst med vilje været blind for det. Ja, og jeg sidder også og tænker lidt, om det var en flugt fra virkeligheden for det derhjemme. Ja, det tror jeg bestemt, det var. Og så de tænkte, han er ung, han skal have lov. Ja. Der var også flugt, der var flugt før det også. Jeg havde en ven, der boede i noget, der minder, tror, bortset måske lige fra Christiania, noget af det, der minder mest om et hippie-kollektiv, jeg nogensinde har oplevet, som ligger her uden for Odense, noget, der hedder Hesbjerg. Hvor de boede i sådan nogle husvogne, der var sat sammen og sådan nogle ting der, og jeg kan bare, det var min bedste barndomsven, ham der. Og jeg kan bare huske, hvor fantastisk det var at komme derude, for så var jeg væk. Jeg var væk fra det derhjemme, og det havde jeg brug for. Og mine forældre beskriver, og jeg kan ikke selv huske det, men de beskriver, at hvis jeg havde lavet en aftale med ham, hvis det var meningen, at jeg skulle derud, men der
der skete et eller andet, så jeg kunne komme afsted. Jeg flippede fuldstændig skråt. Og jeg var meget stille og rolig, men jeg flippede helt skråt, jeg kunne slet ikke have det. Der er vi igen tilbage i nogle andre ting, men det var den tidlige flugt, før at festerne kom ind, og så blev det. Altså fester og venner, og skateboarding, og hvad vi kunne finde på. Vi rendte op til os selv og lavede Jackass-videoer og sådan nogle ting der. Det var det engang. Jeg kunne godt tænke mig at spørge om efter folkeskolen. Ja. Hvad sker der? Begynder du på noget uddannelse, eller... Der sker igen noget relativt skelsættende jo. Der sker det, at mine forældre bliver skilt. Og der sker det, at der er sådan en... man kan kalde det et pudsigt sammentræf, eller man kan kalde det hjernedødt dårlig planlægning. Men der er det, der hedder havnefest i Kerteminde. Det er en årlig fest. Ja. Og som teenager i Kerteminde, der tager man derned, og sammen med alle sine venner, og drikker og fester, og har det sjovt. Når man bliver lidt ældre, så er det den weekend, man altid kommer hjem. Og det var den dag om lørdagen til havnefesten, hvor jeg var på vej ned og skulle have det sjovt, og drikke mig fuld sammen med mine venner, at de syntes, de skulle fortælle mig, at nu skulle de skilles. Dine forældre? Ja. Og jeg synes, mine forældre havde haft en dårlig planlægning. Ja, der kan du bare se. Topper. Ja, så det var første gang, jeg oplevede den der med at være ked af det, og så begynde at drikke. Og hvad det gjorde. Ja. Hvor meget fik du drukket den aften? Masser. Ja. Hvem betalte? Ej, undskyld. Jeg så lavede lidt sjovt. Mere end rigeligt. Ja, men det var, vi kunne købe billige øl jo. Så det var ikke et problem. Men, skete der noget? Altså, jeg kan ikke lade mig sidde og tænke, kom du op og slås den aften, eller noget som helst? Nej, det gjorde jeg ikke. Det gjorde jeg ikke. Men du lærte at græde i alkohol, eller hvad? Er det den forkerte formulering? Jeg tror ikke, jeg lærte noget som sådan lige den dag, men jeg tror, at det var startskuddet til nogle ting i hvert fald. At jeg ligesom på en anden måde fandt ud af, at det var ikke bare noget, hvor man havde det sjovt, og så fik man det sjovere. Det kunne også være noget, hvor man havde det rigtig skidt, og så fik man det sjovere. Og det kunne også være noget, altså jeg kunne jo godt se, at det kunne også være noget, hvor man havde det skidt, og så fik man det dårligere. Og det kunne være en blanding, fordi det var også og lige nu, når vi snakker om det, så kommer jeg i tanke om en rigtig dårlig vane, jeg havde. Jeg begyndte at smadre postkasser. Ja, undskyld, Kerteminde og omegns. Ja, jamen, det var ude på Hensholm. Okay. Ja, skide være med dem. Sorry. Undskyld. Nej, det er mange år siden jo. Men jeg fik en ting med, at hvis der var noget, der ikke passer mig, når jeg var fuld, så gik jeg ud, og så slog jeg knytnæven ind i nogle postkasser. Indtil jeg blødte lidt, og det var sådan en mærkelig ting, ikke? Men du mærkede heller ikke smerte, når du var fuld, tænker jeg? Nej, det gjorde jeg nok ikke, jo. Og så var det nok lige så meget et oprør. Det var lige så meget sådan, altså... Der kan være mange grunde til, at man begynder på en eller anden, hvad skal man kalde det, form for selvskade eller selvdestruktivitet eller sådan noget. For mig var det ikke fordi, at det var ikke det der med, at man havde brug for at mærke et eller andet, eller hvad det var. Jeg tror bare, det var sådan, fuck det hele. Altså nu skal jeg bare ødelægge et eller andet. Ja. Så, men jeg var ikke voldelig. Altså jeg har aldrig været voldelig, så jeg kom ikke op og slås, og der var ikke noget som helst af det der. Det gik bare ud over nogle postkasser. Det gik ud over nogle postkasser. Og det er trods alt bedre. Det er meget bedre. Ja. Altså det tænker jeg ikke, det der skulle erstatte de der postkasser. Jeg var så glad for, men... Det var det nok ikke, men de havde nok været mindre glade for det, hvis jeg havde tæsket deres børn. Det tænker jeg også, alle mennesker er glade for. Så jeg skal passe på med det her. Så, ja. Men ja... Men hvad sker der så efterfølgende? Fordi det må fandme have... Altså, hvor gammel var du der? Det var... Jamen, det er nemlig også det, der er interessant, fordi det var sommerferien i 9. klasse. Ja, okay. Mellem 9. og 10. Det er den første weekend i august, altid. Hvilket vil sige lige inden næste skoleår. Ja. Og jeg skulle på efterskole. Så... Ej, men altså, der er virkelig, altså, de kan da ikke blive bedre til at lave en lorteinformation til dig, hva'?
Jeg ved sgu ikke, hvad de har nok haft af andre ting at tænke på. Men ja, den kunne de godt have gjort bedre. Men ja, så jeg startede på efterskolen. Et par dage efter, at de havde fortalt mig det. Og de var jo begge to med dernede, og det var mærkeligt. Altså. Jeg skulle sige, var det ikke underligt? Jo, men det betød også, at jeg var væk fra det. Ja, det er rigtig meget. Og jeg formåede, altså der sker jo... Har du været på efterskole? Nej. Der sker så meget. Man har ikke tid til at spekulere på de ting der. Jeg har set mange udsendelser om det. Ja. Og jeg læste mange bøger. Den eneste tid, jeg havde til at spekulere over det var til... Og det kan jeg nemlig huske, det var ubehageligt. Det var til, når vi havde morgensang. Fordi min forældres bryllupssang, som hvert år på deres bryllupsdag, trods det hele, så kom sangen på, og det var Alberte. Nej, det er noget, der vås, det var ikke Alberte. Anne Linnet. Hun synger også. Forårsdag, tror jeg nok, den hedder. Og den skulle vi synge en gang imellem, og det gjorde Nas. Det kunne jeg mærke. Men jeg sad sammen med alle de andre, jeg kunne ikke sidde og tude inde i... Nej, for man kan jo sige sådan lidt, du er jo stadigvæk en dreng. Ja, så det blev lukket væk, og så glemte jeg det bag senere, og så var det fint nok. Men så kom jeg jo hjem i weekenden, og det der skete derhjemme, var ikke sjovt. Nej. Fordi der var rigtig meget, der gik ud over min lillesøster nummer 1. Fordi hun boede hos min mor. Det var min far, der var skredet. Og min mor var ødelagt. Og hun formåede ikke at holde styr på sine følelser. Så i den periode, der var utrolig meget ballade, så snart jeg kom hjem. Fordi jeg har altid holdt hånden over min søster. Og jeg har altid... Du har været storebror. Jeg har været storebror. Og jeg har altid forsøgt at skåne hende for alting. Så når jeg kom hjem og fandt ud af, hvad hun havde været igennem i den uge, jeg havde været væk, så brød helvede løs. Kan jeg godt sige dig. Hvordan var det for dig at vide, at din søster var igennem alt det her, mens du var væk? Det var rigtig svært. Jeg var splittet mellem... Fordi for første gang i flere år, der havde jeg det jo... Der havde jeg faktisk en escape, altså jeg var væk. Jeg kunne faktisk give slip på det, men jeg havde stadigvæk behov for... Altså jeg havde stadigvæk... Så jeg var splittet. På den ene side ville jeg gerne have, at jeg var hjemme. På den anden side havde jeg virkelig bare ikke lyst til at være hjemme. Nej, og du var jo bare et barn. Og jeg var bare et barn stadigvæk, ja. Så... Men det var... Efterskole var godt. Altså. Ja, jeg skulle til at spørge, om det var en befrielse at være på efterskolen. Ja. Havde du det godt? Var det en god oplevelse at være på efterskolen? Efterskole var fantastisk. Det var helt fantastisk. Fik du nogle gode venner? Ja, det gjorde jeg i hvert fald. Stadigvæk den dag i dag. Stadigvæk den dag i dag, min producer i dag. Fedt. Det er min efterskoleven. Vi lavede musik sammen dengang, og han gik så over til at indspille og mixe og de der ting der. Jeg blev ved med at spille, og nu... Hvad spillede du dengang? Jeg startede med at spille trommer. Det gjorde jeg før det. Og så begyndte jeg at spille guitar, og så begyndte jeg at spille bas. Og så det var det, jeg spillede dengang. Og så blev du forsanger til sidst? Ja, så begyndte jeg at synge også. Ja, Hvad var den allerførste sang, du lavede? Altså selv skrev? Nå, du er en lille... Ja, men jeg kan ikke huske det. Jeg kan huske, og det var igen sammen med ham, min producer der. Vi spillede et band sammen dernede, og det var en... Hvad hed jeres band? Det kan jeg heller ikke huske. Det første bandnavn, jeg kan huske, jeg havde, det var Cool Name. Simpelthen så dumt. men den første sang, jeg skrev sammen med ham også, og det var et instrumentalnummer. Det var før jeg begyndte at synge, så der var ikke noget tekst på, eller noget som helst. Det var bare et skatepunk-nummer. Så, ja. Men tilbage til efterskolen. Og den var jo heldigvis en god oplevelse for dig. Det var en god oplevelse. Og det var sjovt, at jeg havde gode venner. Jeg fik en kæreste. Min første kæreste. Ja, tak. Holdt det kun efterskolestiden, eller holdt Nej, det gjorde det ikke. Det holdt i 5 år. Wow. Ja. Flot klaret af en ungdomskæreste. Det var sgu meget godt gået. Så det var rigtig godt, alt i alt. Og der var selvfølgelig stadigvæk masser af fester. Og
Men det, jeg så kan fortælle om efterskolen, det var det, at der begyndte at komme noget andet ind over. Nej. Jo. Nej. Og vi havde jo, jeg ved ikke om, er der noget censur på den her podcast? Overhovedet ikke. Nej, vi havde jo røget lidt bønne en gang imellem, førhen. Også før efterskolen og sådan noget. Det var aldrig så farligt. Nej. Men du ved, så var vi stadigvæk, mig og mine venner der, vi var stadigvæk lidt ligesom, tror jeg, alle de andre er. Vi er jo også begyndt at ryge smøger. Og ligesom de fleste er sådan, ja, men det er bare det. Vi går ikke videre. Og det er jo kun indtil man så går videre. Ja, så lige til alle unge mennesker. Don't do it. Don't fucking do it. Don't do it. Lige præcis. Altså, Nej, det her, det skal ikke være en opfordring til noget som helst. Men da I så starter på det der, Ja. hvad gør I? Altså, hvad bruger I? Altså, hvad tager I? Amfetamin. Okay. Og det var det startede med. Det var, at... jeg kan bare huske, at min bedste ven på efterskolen, han var sådan... Hvor fanden skaffede I det henne i den alder? Det gjorde vi første gang, jeg selv skaffede det. Han var dog ældre end mig. Han stak rigtig af med de ting der. Men jeg kan bare huske, det startede med ham, min bedste ven på efterskolen, han snakkede om, jeg faktisk godt tænke mig at prøve amfetamin. Og han havde nemlig en storebror, som var nogle år ældre end ham, som var rigtig rock'n'roll. Som boede i København og havde et punkband. Og ja, han boede i København og havde et punkband. Så du op til ham, eller hvad? Ja, hans storebror? Ja. Ja, for helvede, mand. Okay. Det kan jeg godt fortælle dig. Det har jo været et gennemgående tema i mit liv. Der var altid en eller anden, der var en del ældre end mig, jeg så op til, som et eller andet, jeg selv manglede. Om det var en farfigur eller en storebror, eller hvad fanden det var. Det lyder faktisk meget normalt. Det tænker jeg også. Jeg tænker ikke, der er noget unormalt i det. Ikke men ja, ham så jeg op til, og jeg så nok også lidt op til ham, min ven der. Han var også en af egentlig rigtig cool gutter, inden for Odense af. Hvad tog I mere end... Jamen ikke mere i den periode der, og det, igen var den der, jamen vi gør det her, vi begynder aldrig at tage coke, indtil vi så begyndte at tage coke. Og, men det var oftest amfetamin, fordi det varede længere, og det var billigere. Men hvordan blev du... Altså, hvad skal man sige det? Hvis I ikke tog det kun én gang, kan jeg jo næsten høre, I ikke gjorde. Ja. Hvad fik du ud af at tage det? I starten? Det var igen det der med at være en del af det. Af en gruppe? Det var noget med at være med, ja. Men samtidig også, altså... Men nej, det passer ikke rigtigt. Det var noget af det, men der var også noget af mig, som havde behov for at være på kanten. Igen, nu snakker jeg, når jeg kigger tilbage, men der var et kæmpemæssigt aspekt af selvdestruktivitet i det. Du gemmer dig, du skjuler dig, du skal ikke forholde dig til dine egne følelser. Nej, jeg skal bare gå amok. Ja, altså. du er ung. Altså, ja. Altså, der er jo ikke noget unormalt i det, du sidder og fortæller mig lige nu. Altså, nej, der er ikke noget, du kan fortælle mig, jeg ikke har hørt før. Nej, og det er virkeligheden for rigtig mange jo. Det er jo ikke, og man behøver ikke have haft min oplevelse og sådan nogle ting der for det. Men for mig, der handlede det om, at jeg havde brug for at gå amok. Det var det handlede om. Brug for at glemme? Ja. Glemme virkeligheden. Glemme, hvad du stod i. Ja. Ikke? Præcis. Jeg ved godt, jeg går lidt dybt til dig. Nej, det er så fint. Det er så fint. Men jeg er lidt stoppet i næsen. Det er derfor, jeg sidder og snøfter. ja, den skulle du bare sige. Ja. Men jeg kan ikke lade mig at sidde og tænke på... Du var ikke særlig gammel, vel? Nej, jeg var nok... Hvor gammel er man på efterskolen? Jeg tror, jeg var 16. Ja, noget i den retning der. Ja. Og man hører desværre rigtig mange unge mennesker, som laver noget lort i den alder der. Ja. Og når I var så langt ude på stoffer, ja. Hvad havde det af konsekvenser? Ikke nogen. Så der var ikke nogen voksne fagpersoner, noget som helst, der så det. Niks. Der var ikke nogen forældre, der tog fat i jer. Der var ikke nogen, der... Nej. Hvordan kunne I skjule det? Jeg kan ikke tælle, hvor mange gange, at min mor har sagt til mig, hvor ked af hun er, at hun ikke opdagede det. Jeg synes, det var ikke meningen, du skulle opdage det jo. Nej, og der vil jeg gerne lige sige til mor, hvis mor hører det på afsnit, der er lavet før din søn, 2 afsnit før din søn, hvor der har jeg faktisk en mor inde, der faktisk hudløs ærligt fortæller om en søn, der står i en situation lige nu. Okay. Og hun er også rigtig, rigtig ked af, at hun ikke så noget. Ja. Men det er jo bare vigtigt for mig at sige til alle sammen, hvis jeres børn ikke vil have, at I skal opdage det,
Så langt de fleste tilfælde, så opdager I det ikke. Nej. Vel? Nej, lige præcis. Og de er verdensmester i at lyve for jer. Lige præcis. Altså, der findes metoder på, at I kan opdage det. Og der var aspekter. Der var flere aspekter. Der var 2 primære aspekter i det. Det ene, det er, de skal ikke opdage det, fordi så får jeg ballade. Men det andet er, de skal ikke opdage det, fordi de har nok at deale med. Ja. Du skal jo ikke være den, der overtager problemerne jo. De skal ikke bruge tid på dig. Det er lille søster. Præcis. Og lille søster, der er vigtigt, det her. Lige præcis. Men hvor slemt blev det i ungdomsårene? Jamen, det er eskaleret jo. Men det, der er interessant ved det, og det får os jo nok frem til i virkeligheden, hvorfor jeg er her. Ja. Det som var den første umiddelbare konsekvens, det var angst. Og det kom ud af det blå, og det kom meget hurtigt faktisk. Og der gik lang tid før jeg ved ikke engang, om det var mig selv, nej, det var ikke mig selv, der lagde 2 og 2 sammen. Men i sommerferien mellem efterskolen og gymnasiet, jeg skulle starte på gymnasiet ude på Muglernes Legatskole. Okay, så du havde faktisk god karakter? Ja, jeg havde okay. Jeg havde god nok til, at jeg kunne komme ind på. Ja, men jeg har altid kunne følge med i skolen uden at lave noget på en eller anden magisk måde. Så ja, jeg skulle på gymnasiet. Men i sommerferien imellem gymnasiet og jeg havde et sommerferie, det var et sommerferiejob på det tidspunkt, men det blev så ved i 5-6 år. Jeg arbejdede på en restaurant, og der var en dag, der kom en sang i radioen. Den sang fik mig til at tænke på min kæreste, og fik mig til at få en følelse, jeg aldrig nogen, sådan en helt overvældende følelse af frygt for at miste hende. Vil du fortælle, hvad det var for en sang? Jeg kan ikke huske, hvad det var for en sang. Din hukommelse. Ja, altså. ja. jeg kan ikke huske, hvad det var for en sang. Det var en eller anden... Kan du huske noget af teksten? Overhovedet ikke. Jeg kan bare huske, at den ramte mig. Og musik har altid ramt mig. Men så det var der ikke noget nyt i. Det nye, det var følelsen, jeg fik af det. Som jeg senere hen fandt ud af, var angst. Det var et panikangstanfald. Okay. Og det grimme, det var, eller det, der var ved det, det var... Jeg fik den følelse der, og det var som om, at jeg disassocierede fra mig selv. Altså jeg kom på en eller anden måde kom jeg ud af min krop, og jeg havde bare et kæmpe sort hul inden i mig, føltes det som om. Og jeg ringede til hende, og hun fik mig beroliget og sådan nogle ting der. Men der var stadigvæk noget, jeg ikke rigtig kunne sætte fokus på. Og så fik jeg fri. Det, der skete, det var, at jeg kom hjem. Og så gik jeg ind på en eller anden grund min søsters værelse. Nummer 1. Fordi hun havde et større værelse. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var derinde. Men jeg var derinde, og så græd jeg. Og det gjorde jeg nærmest aldrig. Og jeg græd, og jeg faldt i søvn. Jeg havde det godt efter det der. Jeg havde fået det godt igen. Dagen efter, på arbejde. Så begyndte det at komme lidt igen. Så skulle jeg til Grøn Koncert. Så nåede jeg ikke bussen. Så crashede det sammen for mig igen, og så kom den der følelse igen. Og så begyndte den bare at komme. Og så var den der hver dag. Kender det godt. Og den var der hver dag, indtil en gang i 2G, på et eller andet tidspunkt. Så jeg havde lige knap, jeg har nok været 1,5 år, eller sådan nogle ting der, hvor at, jeg havde angst uden at vide det. Og jeg snakkede ikke med nogen om det. Jeg fortalte ikke mine forældre om det. Der var ikke nogen, der vidste det. Jeg havde det godt, når jeg var i skole. Mærkeligt nok. Men jeg kan ikke lade mig med at sidde og tænke på, jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvor du sagde noget sådan nogen. Ja. Fordi at hvis du lige spoler så tiden tilbage i din hukommelse, kan du huske, hvad du sagde, at dengang, at din søster blev dårlig, der siger du, at hvis jeg husker 100% rigtigt, at det der med, at du vil ikke belære din familie, altså du vil ikke belaste dem. Nej, det er nemlig rigtigt. Ikke? Ja. Og nu er vi spolet så mange år frem i tiden. Ja. Den sidder der stadigvæk. Jeg vil ikke belaste dem. Så Præcis. hvorfor skal jeg fortælle dem det? Præcis. Og når du ikke engang belaster vennerne, men det er jo også fordi jeres kommunikation, som jeg gætter lidt her lige nu, det er, vi snakker ikke følelser. Nej. Vi drikker det ud. Vi tager stof for at glemme. Ja. Hvordan skal du nogensinde kunne fortælle dem det? Ja. Ej, hvor jeg lyder som klog lige nu. Ja. Jamen, det gør du hele tiden. Nej, uha. Men...
Hvad hedder det? Men nej, du har ret. Du har fuldstændig ret. Det er det handlede om. Altså, der var ikke noget... Det skulle jeg nok lige finde ud af selv. Og det resulterede jo i, at jeg begyndte at have problemer med at sove. Fordi at så kom tankerne rigtigt. Og det havde... Altså, indtil da, der havde ikke været noget som helst. Men dengang, så begyndte jeg... Og jeg skulle falde i søvn til fjernsynet. Og før at jeg rigtig sådan fandt ud af at deal med det, så var det noget med, at så tændte jeg bare for fjernsynet, og så vidste jeg på TV2 Zulu, der kom altid sådan nogle sitcoms der sent om aftenen, så vidste jeg, så lå jeg falde i søvn til dem, men jeg panikkede også, hvis jeg ikke nåede at falde i søvn, inden de sluttede, fordi hvad skulle jeg så gøre? Og så havde jeg nogle gange nogle film, altså Ringenes Herre, den første, puha, den blev sat på tit. Og så faldt jeg i søvn til det. Senere hen, der opdagede jeg, at det var rigtig lækkert at falde i søvn til Venner. Den er også god, den serie. Ja, og så det var da i mindste positivt glade ting, at du ville falde i søvn til, og ikke blev ødelæggelsesfilm. Nej, men det var jo netop fordi jeg havde det så skidt, at jeg havde brug for noget, og jeg kunne ikke styre mine tanker. Jeg var overbevist om, at jeg var blevet sindssyg. Jeg var overbevist om den her følelse, fordi den blev bare ved med at komme igen. Ja, du var jo stadigvæk ung. Og jeg var stadigvæk ung. Jeg var overbevist om, det var mit liv, det her nu. Det går aldrig væk, det her. Jeg kommer til at have den her følelse inde i min krop af dyb sorg. Den kommer bare til at have. Hvad var du i sorg over? Alting, tror jeg. Men det var udefinerbart. Jeg kunne ikke selv sætte en finger på det. Fordi der var min historie, der var alt det, jeg havde oplevet. Men på alle parametre, så havde jeg det jo okay. Altså, jeg havde en kæreste, jeg havde rigtig gode venner. Jeg gik i skole, i en god skole. Har du passet skolen? Ja. Nå, kom sandheden lidt på bordet, hva'? Så vidt muligt. Jeg kan ikke huske, hvor... Jeg var meget fraværende, altså. Men det hang jo sammen med, at jeg ikke sov. Altså, jeg kunne ikke sove, og... Tog du stop af den her periode? Ja, det gør jeg. Okay. Men kun i weekenderne. Kun i weekender, ja. Weekendsforbrug. Ja, der var ikke noget, altså noget hverdags noget. Men det var, jeg havde det bare helvede til. Altså, og jeg havde det kun godt i skolen. Og alligevel, så var det ikke altid, at jeg kom afsted. Men fordi nogle gange, så havde jeg bare brug for at sove. Altså, det nytter ikke noget, det gør jo heller ikke noget godt for ens mentale tilstand, at man først sover 2:00 om natten, og så skal op 6:00. Var der ikke nogen lærer og sådan noget, der opdagede noget? Nej. Jeg var en smartass jo. Ja. Jeg var klassens klovn. Jeg skulle lige så spørge. Ja. Jeg tror ikke, du var klassens seje mand. Gut, der holdt fest og skruede tøsen, hun havde kæreste. Min producer der, Benjamin, hans navn kan jeg godt sige. Han har ikke noget med noget som helst at gøre. Vi gik også i gymnasieklasse sammen. Vi gik på efterskole sammen, vi gik i gymnasieklasse sammen, du ved. Ja, og der var nogle af pigerne fra klassen, de kaldte os high school-bøllerne. Selvom vi var rimelig low-key, altså igen. Vi rendte ikke under tæskede folk, vi rendte ikke under, gjorde alle mulige mærkelige ting. Men ikke under radaren. Ja, vi var bare lidt vilde, altså sådan, men ikke mere end så mange andre. Måske fra mulernes, hvad skal man sige, deres gennemsnitlige elever var vi lidt mere op frem i skoene end dem, men værre var det heller ikke. Men hvad sker der så efter 1,5 år? Der sker det, at jeg på en eller anden måde får trumfet igennem, at nu skal jeg altså snakke med en psykolog. Og så kommer jeg op og snakker med en psykolog. Og så fortæller jeg hende, hvordan jeg har det. Det var lige heroppe faktisk. Lige igennem Kongens Have og så op. Så fortæller jeg hende, hvordan jeg har det. Og jeg havde det var sådan en speciel... hun var meget sådan den der stereotype psykolog. Den, du ved, og det var så, hvordan følte... Ja, jeg ved ikke. Jeg kan ikke finde ud af, hvad en stereotyp psykolog... Det er den der dårlige psykolog, jeg ikke er lige nu. Den der psykolog, man altid ser på film, hvor de bliver gjort grin med. Ja. Sådan var hun lidt. Og det var så, hvad det var. Men jeg fik fortalt, hvordan jeg havde det. Og jeg fik åbnet en lille smule op den første gang. Anden gang fik jeg åbnet lidt mere op. Og tredje gang fik jeg åbnet helt op. Men jeg var ikke helt ærlig, fordi så sagde hun til mig, da jeg virkelig fik beskrevet mine følelser, så sagde hun, du tager stoffer, gør du ikke det? Du tager amfetamin en gang imellem, gør du ikke det? Det sagde jeg nej til. Jeg turde ikke sige det. Så gik jeg jo derfra, og så havde jeg jo lidt tid til at tænke over det, og så næste gang jeg kom op, så jo, det gør jeg faktisk. Du spurgte mig om noget sidste gang, og det var du ret i. Og så sagde det er derfor.
du har angst af helvede til. Nå, og hvad er det så? Og så fortalte hun mig lidt om, hvad det var, og jeg husker det så tydeligt som bare det i går. Det er det der med min hukommelse. Der er nogle af de der ting. Igen, det er nok ikke unormalt jo. Nej. Men der er nogle ting, det er bare som, jeg kan nærmest mærke det. Jeg kan næsten mærke den følelse, jeg havde. Jeg gik igennem Kongens Have, i solen, over til banegården og skulle med bussen hjem. Og jeg gik og hørte musik. Og der kan jeg huske, hvad for en sang jeg hørte. Og det er en sang, der hedder Everything's Magic. Og den er også god. Kender du den? Ja. Angels Airwaves? Ja. Sådan, mand. Angels Airwaves, Everything's Magic. Ja. Den gik jeg og hørte, og den var så lige kommet ud dengang, og det er 2008, så det passer. Og jeg gik næsten og dansede, og hoppede langs stien i Kongens Have, for jeg var så glad. Det var en følelse af glæde, som jeg ikke havde haft i, jeg ved ikke hvor lang tid. Fordi nu var der nogen, der havde fortalt mig, hvad det var, og jeg var ikke ved at blive sindssyg. Altså, det var noget... Det er ikke så udtalt, som det er i dag blandt unge mennesker og sådan noget, men det var stadigvæk, det var noget håndgribeligt, og der var nogen, der kunne hjælpe mig med det. Og jeg vidste også mere eller mindre, hvad jeg skulle gøre ved det. Jeg skulle stoppe med at tage stoffer. Det var da en meget nem løsning. Det var i hvert fald en nem, ret igen håndgribeligt. Ja, altså, enten så stopper du med det der, eller så bliver du ved med at have det sådan her. Så jeg stoppede faktisk i en periode. Okay. Fedt. Ja, men igen, jeg var ikke afhængig. Jeg var ikke afhængig af det. Jeg er i en periode. Det er nemlig det. Men jeg stoppede, og du stod fast. Det var egentlig som det var, og jeg fik det bedre. Og jeg lærte at få det bedre. Og jeg lærte, hvordan jeg skulle deale med det, når jeg havde det sådan der. Hvordan dealede du så med det? Jeg lærte, at, og det tror jeg er en meget universel ting også i forhold til angst. Jeg lærte bare, hvis det kommer, så er du nødt til bare at være i det. For du kan ikke gøre noget. Du skal lade være med at prøve at komme ud af det. Du skal lade være med at lade dine tanker løbe med. Du skal bare sige, ved du hvad, lige før der havde jeg det godt, lige nu har jeg det helvede til. Så er det bare sådan, det er. Det lyder lidt nemmere, end det er. Det er meget nemmere, end det er. Eller det lyder meget nemmere, end det er, ja. Men det er noget, man skal øve sig på, og jeg øvede mig på det. Men samtidig, så var det også bare det der med, jeg vidste, hvad det var. Fordi... Og det er det bedste, når man ved, hvad noget er. Og der er ikke noget så angstprovokerende, som at tro, at man er blevet sindssyg. Nej. Og hvis man tror, at den følelse, man har inde i kroppen, hvis man tror, at den aldrig går væk, det er det, der hedder angst for angsten. Og det er en ond cirkel, og det kører. Den er så ond og så led. Og du kender det. Jeg kender det 100%. Og det kører du sidder og bare. snakker med en, der både lider af stress og angst og ADHD. Ja. Tro mig, jeg kender det. Så det var jo det var det hamsterhjul, jeg var fanget. Det er det forkerte udtryk, men det var det jeg var fanget i. Og det fandt jeg så lidt en vej ud af på det tidspunkt jo. Og jeg stoppede med at tage stoffer til festerne i weekenderne og sådan nogle ting der. Jeg drak stadigvæk. Så du har stadig noget med dig andet? Ja, nej, det vil jeg ikke sige, jeg gjorde. Jeg vil bare sige, at jeg skar noget fra, for jeg havde stadigvæk... Jeg har aldrig taget stoffer uden at drikke også. Det var party drugs. Det var for at holde festen. Det var hele tiden alkoholen, det handlede om. Hvilket er relevant for senere hen. Fordi det var alkoholen, der gav mig en god følelse. Stofferne fik mig til at kunne feste længere tid. Dagen efter... Not so much. Hold kæft, hvor havde jeg det dårligt, mand. Ja, hvordan dårligt? Jamen, hvis du tager din angst og den ikke decideret, ikke panikangstanfald, for det er det værste, men hvis du tager din almindelige dag til dag, generaliseret angst, og så ganger med 100. Men hvis du skal beskrive det for en forælder, som aldrig har hørt om det før, eller de unge mennesker? Kasser du op? Nå, det gjorde jeg. Det er den fysiske. Det er fysiske. Det er det fysiske. Hjertebanken, opkast. Nej, men var ekstremt angst. Altså, og virkelig depressiv. Der var intet godt i verden. Det var en forfærdelig følelse af tomhed. Og den havde jeg hver eneste dag, efter jeg havde taget det lort der. Og hvorfor man bliver ved, det kan jeg ikke fortælle dig, altså. Det er der nok en masse kloge mennesker, der gør. Ja. Men jeg tror også, at det måske var det der med, at hvor tit drak du altså, i den her periode her? I den her periode var det
hver weekend fredag lørdag. Okay. En sjælden gang imellem torsdag. Hvorfor ikke de andre dage? Hvad forhindrer dig i at drikke de andre dage? Jamen, det var bare, at jeg drak ikke alene jo. Altså, jeg festede, og jeg festede meget. Men aldrig alene. Så min uge, den gik med at vente på weekenden. Og igen, det er jo meget normalt for de fleste mennesker. Det, ja, især unge mennesker. Altså, i gymnasiet. Og sådan noget. Der er jo en stor blanding af ting, der var ganske normale, og så ting, der ikke var normale, i forhold til, hvordan jeg opførte mig. Ja. Og det der var ganske normalt, det var, at vi festede hver weekend, vi drak hver weekend, vi havde det skide sjovt. Det, der måske var lidt unormalt, det var, at jeg drak typisk lidt mere end alle de andre, og der var typisk stoffer involveret, indtil at jeg tog, hvor jeg sagde, at nu stopper jeg, hvilket det varede nok et års tid eller sådan noget. Havde du noget gæld med dig i forbindelse med stofferne? Ikke på det tidspunkt. Nej, ikke nu. Nej, det havde jeg ikke. Men så begyndte jeg jo igen. Ja. Omkring 3.G, der begyndte jeg jo igen. Fordi alle omkring mig gjorde det stadigvæk. De havde, ja, det ved jeg selvfølgelig ikke, hvor mange af dem. Overhovedet ikke. Det var der ikke noget af, heldigvis. Nej, der var aldrig noget af det der gruppepres der, og det havde jeg også været mere eller mindre immun for, overfor, tror jeg. Men jeg begyndte bare igen. Altså. Du ville være en del af flokken? Ja, jeg synes bare, nu har jeg fået det godt nok, nu kan jeg godt begynde. Det er fuldstændig åndssvagt. Den har jeg hørt før, den sætning der. Ja. Og desværre, kan man sige, havde jeg faktisk fået så godt styr på det, at selvom jeg begyndte igen, så havde jeg det ikke på samme måde. Så jeg kunne holde det i skak. Trods det faktum, at jeg begyndte på stofferne igen. Og så blev de flere, og de blev mere, hvad skal man sige, jeg ved ikke, om de blev kraftigere, fordi coke er jo det mest, absolut mest afhængighedsskabende, måske lige med undtagelse heroiniker. Det har jeg aldrig prøvet, heldigvis. Men jeg blev mere og mere ligeglad, og jeg var ikke bange for noget som helst. Nej, for hvad var konsekvensen af alt det alkohol her og stofferne? Der var den værste konsekvens, var, at jeg kunne dø, og det var jeg ikke bange for. Du var ligeglad? Ja, det var jeg. Og det kom så mest til udtryk i 3.G. Vi var på vi var på sprogrejse på Mallorca af alle steder. Men det var fordi, at der var sket et eller andet, så vi kunne ikke komme til Barcelona, som de havde været alle de andre år. Så vi måtte nøjes med Mallorca. Så boede vi på hotel med pool og sådan noget. Stakkels unge mennesker. Ja, stakkels unge mennesker. Og der gik vi jo selvfølgelig i byen hver eneste aften på den sprogrejse der. Og der var en aften, hvor mig og så min kammerat... Nej, det var sgu i 2.G, fordi der var... Så det har været en rigtig kort pause, jeg har holdt i virkeligheden i forhold til, hvad jeg husker selv. Der var en udviklingsstudent fra Brasilien, og mig og ham, vi kom rigtig godt ud af det sammen. Han var også musiker, og vi fandt ud af, at vi skulle have nogle stoffer den ene aften der. Og så gik vi rundt og spurgte folk nede. Der var sådan en lang, det var i Playa de Mallorca, hedder det. Tror jeg. Det skulle lige meget. Det var også ligegyldigt. Der var en meget, meget lang vej, hvor der bare lå det ene diskotek efter det andet, og det var nogle store, vilde diskoteker og sådan noget. Det var rigtig fest, turistby. Og så spurgte bare folk rundt omkring. Og det er det første sted, vi spurgte. Der spurgte vi, om der var en, der havde noget speed eller noget coke. Det havde han ikke. Han havde kun MDMA. Nå, okay. Det skal vi ikke nyde noget af. Endnu. Så gik vi videre. Og vi blev hele tiden mere med at fulde jo. Så vi gik videre ned af vejen. Og vi spurgte igen, og der var bare ikke nogen, der havde noget. Og så til sidst, der var jeg så blevet fuld nok til at tænke, fuck it, nu tager jeg bare det der MDMA. Og så vendte jeg om. Og allerede der begynder tingene sådan at hvad skal man sige, flyde sammen for mig i forhold til tidslinjen og sådan nogle ting der, fordi for det første, så var vi gået kilometervis ned ad den vej der, og var endt på et kæmpestort diskotek, hvor alle var. For det andet, så husker jeg som om, at nu tænker jeg, nu skal jeg have det der, så jeg var gået ud, og så husker jeg som om, at jeg var løbet hele vejen tilbage, hvilket jeg ikke tror er rigtigt. Og så fandt jeg ham der, og så sagde han, jeg skal bare have det der, så købte jeg det. Og så han stod lige ude foran et af de første diskoteker på vejen, som det første, vi går forbi. Og på en eller anden måde, så var alle, de var der. Så du kan se, der er noget, der er forvirret op i mit hoved, ikke? Du var både på stof, og du var det ene eller andet, så kan jeg godt forstå. Ja, og jeg havde ikke taget noget på det tidspunkt endnu, men så gik jeg ud på toilettet, og så lagde jeg 2 baner op på størrelse med, hvad vi har gjort, hvis det var amfetamin. Og for dem, der ikke ved det... Jeg skulle lige til at spørge. For dem, der ikke ved det, så... at man skal nok tage en 10. del
MDMA, og så virker det rigtig godt, af hvad man skal af amfetamin. Don't do it, men... Don't fucking do it. Og jeg tog for meget. Så der gik... men tæt på. Der gik lige præcis 20 sekunder fra, jeg kom ud fra toilettet af, og havde taget de 2 streger der, så kunne jeg ikke stå på mine ben længere. Og jeg fik vaklet ud, og fik sat mig ned ved siden af en af gymnasiekammeraterne, og en, jeg faktisk ikke var vildt gode venner med. Der skete noget med vores forhold for den dag. Og sagt til ham, jeg er helt ude skide. Jeg har lige taget noget. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg vidste ikke, hvad det var. Jeg havde bare købt det. Jamen, det var også det, der er problemet. Ja. I ved ikke, hvad I tager. Nej. Nå, men det er ikke, fordi jeg ikke vidste... Nej, jeg ved det godt. Men jeg vidste ikke, hvad MDMA var. Andet end jeg vidste, jeg havde prøvet det. Men jeg vidste ikke rigtigt, hvad det var. Så jeg sagde, jeg har taget et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er fucked up. Og så hjalp han mig hjem på hotellet, og der skete en masse ting. Jeg hallucinerede og alle mulige ting. Og kom op på hotellet og var mærkt, og igen, tingene flyder sammen. Ja, det er meget. Dagen efter, der er gode grunde, der pjekkede vi jo. Mig det er sgu da klart. og ham, Pedro, der vi var syge fra dagens tur. Og så gik vi ned i byen for at få noget at spise, og for at prøve at komme lidt ovenpå igen. Og jeg kom gående ned ad vejen, og så kommer der en gruppe turister gående. Ældre end os. Det har nok været nogle mænd i deres 20'ere og tidlige 30'ere måske. Og de gik helt amok, da de så mig. De var bare sådan, wow, dude, hey, how you doing? Og alt sådan noget der. Og jeg var sådan, jeg aner ikke, hvem I er. Jeg har ingen, jeg aner ikke, hvem I er. Du var så sjov i går, og sådan, du ved, hvad snak? Og i senere år, der har jeg jo sådan tænkt, det er bare nogen, der har taget pis på mig, fordi de synes, jeg er så sjov ud. Jeg gik rundt i sådan en morgenkåbe med en masse blomster på, eller andet. Så de sikkert synes, jeg så sjov ud, og så har de fundet på, at det var en god practical joke, ikke? Men jeg var så forvirret, for jeg var sikker på, at jeg havde taget det der, så var jeg gået ind, så snakket med min kammerat, og så var vi gået op på hotellet. Så jeg var helt, det var virkelig spacey. Og det er et tegn på, hvor ligeglad jeg var. Fordi det kunne have slået mig ihjel, det der. Jeg anede ikke, hvad det var, og jeg proppede det ind i kæften alligevel. Ja. Og det er jo det er sindssygt gode ting der. Men også det der med, at jeg har hørt en hel del om de der stoffer og sådan noget. Jeg har aldrig nogensinde rørt dem selv. Men hørt en helvedes masse. Og det er jo det der med, man ved jo aldrig, altså udover, som du siger, du vidste egentlig ikke, hvad du tog. Men en ting, der jo også er meget lidt kendende i ungdomsmiljøerne og sådan noget, I ved jo faktisk ikke, hvad det er, I køber. Nej. I kan blive fortalt, hvad det er, I køber. Ja, bestemt. Men hvad det indeholder rigtigt, ved I jo ikke. Nej, bestemt. Altså, så det kan godt være, I får at vide, at det er DMA, men i virkeligheden er det coke. Ja. Ikke? Altså, I kan ikke vide det 100%. Nej, eller hvad de blander det op med, fordi nemlig. Det er aldrig rent. Altså, de blander det op med det ene og det andet for at kunne sælge, altså, for at tjene penge. Nemlig. Det er bare, hvad jeg er informeret om via medierne i hvert fald. Ja. Men det gør de også. De blander det så sjældent op med noget, der er farligt, fordi så mister, altså, det er også en misforståelse, for så mister de deres kunder jo. Altså, det er ikke sådan, de går og blander rottegift i kokain, for eksempel. Det har jeg vist nok hørt lidt om. Nå, der har været oplevelser med. Så er det en... en svag, måske. Så er det en dealer, der ikke ved, hvordan man skal tjene penge. ja, men nok om det. Ja, men hvad var konsekvensen for dig? Begyndte du så at være endnu mere ligeglad efter sådan en aften der? Altså, må have gjort noget med din hjerne? Ja, det var midt i det ruten på en eller anden, det var tidligt i det ruten, jeg var på vej nedad på det tidspunkt. Det var gået fra at være en lille smule vilde fester til nu blev det mere og mere en ting, der ødelagde mig stille og roligt. Og det var ikke noget, jeg ville kigge på. Det var ikke noget, jeg ville se på. Jamen, hvordan? Det ved jeg ikke andet end, at det er jo ikke... hjernen er ikke godt af, at man bliver ved med at proppe de der ting ind i den. Nej. Det uanset hvad man hører, så nej, man tager skade af det. Ja. Man tager skade af det hele. Hvordan har din hjerne taget skade af det i dag? Jeg er overbevist om, at min hjerne har taget skade på den måde, at det er derfor, jeg har fået angst. Det er derfor, jeg har haft depression. Det er derfor, at jeg har... stadig den dag i dag, altså jeg har ikke som sådan angst i den forstand, at jeg i den, hvad skal man sige, den mentale forstand, det er kun den kropslige, men jeg er stadigvæk urolig, altid. Ja, det kan jeg godt se, du er. Ja, det kan du, det kan du garanteret. Ja, der kan du bare se.
Jeg er stadigvæk rolig altid, og så... Ja, men nu nævnte du selv depression. Ja. Det kunne jeg faktisk godt tænke mig at spole lidt frem til. Ja, Fordi, så skal vi spole meget, men ja. Medmindre du synes, vi spoler for meget. Men det ved jeg ikke, om vi gør, fordi så kan det give relevans til at snakke om noget andet. Det korte og lange er, at det her, det var det, jeg lige har fortalt, det var så i 2000 og... Det har også været i 2008. Mm. Og jeg ramte bunden i 2015. Hvad skete der? Der skete det, at det var længe efter, jeg var gået for min kæreste, og der havde jeg en pige, jeg var forelsket i. Og hun havde... vi havde haft lidt kørende, og så ville hun ikke være... Så, fordi jeg var for vild. Altså, hun skulle ikke involveres med sådan en som mig. Godt. Så jeg havde fucket op for mig selv, jo. Så var jeg taget med nogle venner ud i et sommerhus. Det gjorde vi en gang om året. Og det var en af mine... En lidt det var ikke min deciderede kammerat, men det var nogle fælles venners ven, som havde et sommerhus derude på Hensholm i Kerteminde. Og der tog vi ud i en weekend, og festede og hyggede, og så havde det sjovt. Og der var jeg selvfølgelig også inviteret den weekend der, men da jeg kom derud og begyndte at drikke, og så stoppede jeg ikke igen. Og da alle de andre var blevet ædru der om søndagen og skulle til at tage hjem, der var jeg stadigvæk fuld og drak videre og opførte mig skørt. Og de synes det var sådan lidt mærkeligt, at de synes altid, det var sjovt at være sammen med, men det var måske lige lidt for meget det gode. Jeg havde 2 vennegrupper, og den ene vennegruppe, det var de mere normale, og den anden vennegruppe var de vilde. Og jeg kunne ikke rigtig finde ud af at styre justere min opførsel efter, hvem jeg var sammen med. Så det her, det var de mere normale, og de havde rigtig svært ved, at jeg gik så meget mok lige den weekend der. Jeg har heller ikke været inviteret med siden. Jeg ved, hvad der skete. De kunne bare ikke lide det. De synes bare, det var ubehageligt. De kunne se på mig, at det var ved at stikke af for mig, eller det var stukket af for mig. Men det, der så skete, det var, at jeg kom hjem derfra. Og så fandt jeg ud af, at jeg ville ind og besøge hende pigen der. Så jeg tog min... teknisk set var det faktisk min lillesøster nummer 2, hendes bil. Og det er fordi, da hun ikke var... Nu kommer vi lidt tilbage til hende, men fordi hun havde anfald, så fik vi af kommunen, igennem kommunen fik mine forældre bevilget en rigtig stor bil. Ja, handicapbus. En handicapbus, ja, lige præcis. Ikke fordi, men fordi, at hvis hun havde et anfald, mens vi var ude at køre, så var der plads til, man kunne ligge ned, man kunne gå rundt og sådan nogle ting. Kender dem godt. Ja. Og da mine forældre så var blevet skilt, der havde min mor, hun brugte den som sin primære bil, fordi nummer 2 boede primært hjemme med min mor. Det ved jeg ikke, om hun gjorde. Det var 50-50. Det er også ligegyldigt. Den stod hjemme med min mor. Og jeg tog den. I min... Havde du kørekort? Ja, det havde jeg. Okay, ja. Men jeg var stadigvæk pissefuld. Nej. Jo. Og jeg tog den, og jeg lavede en aftale med min kammerat, og jeg kørte fra Kerteminde til Munkebo i en kæmpe brændert. Og så tog han så over. Don't do it. Don't do it. Senere fik jeg taget mit kørekort af samme grund. Det forstår man måske godt, ikke? Jo, det forstår man udmærket godt. Det skal vide, I skal høre, kære lyttere, jeg sidder ikke og praler af noget af det her. Nej. Jeg er ikke stolt over det. Nej. Sådan hører jeg det heller ikke overhovedet. Det er den barske virkelighed. Ja. Og det er det, der... Det er virkeligheden. Det er det, jeg går ud på. Nemlig. Det er, vi skal have ærlighed. Det er ærlighed, og det er uden filter, altså. Det er der ikke nogen grund til. Og det er du fandme god til. Tak. Det ja, men det er jeg glad for det vil jeg gerne være god til. Så jeg tog den bil og kørte i min 4-hestes til Munkebo. Så overtog han, tog vi hjem til hende og festede sammen med hende og hendes veninde. Og det endte selvfølgelig med, at jeg fuckede endnu mere op. Hvordan? Fordi, det endte med, at jeg kom derind for at være sammen med hende, men det endte med, at jeg var sammen med hendes veninde. Og min ven var sammen med hende. Min ven var sammen med hende, og det var noget rigtig lort, så jeg tog hjem. Og så drak jeg videre morgenen efter. Og der fik jeg nogle folk til at komme, og vi holdt fest, og endte med at tage over til hende pigen der, og prøve at snakke med hende, og jeg havde taget nogle stoffer også, og sådan nogle ting, og jeg havde det bare, jeg var bare fucked up. Blæst. Ja, og jeg var mentalt fucked up, jeg havde ikke styr på mine følelser, jeg havde ikke styr på noget som helst. Nej, jeg kunne ikke lade mig tænke på, hvad du flygter fra lige nu. Lige der momentet. Jamen, noget så trivielt som kærestesorg. Ja, ulykkelig kærlighed er lort. Ulykkelig kærlighed er noget rigtig lort, og hvis man ikke ved, hvordan man skal håndtere
problemer, og hvis man ikke ved, hvordan man skal håndtere sit shit, uden at bedøve sig, så er det også det, man gør i den situation. Nemlig. Så det var også vildt. 2 dage efter kom begge mine forældre hjem til mig i min lejlighed, som var totalt trashed på det tidspunkt. Det tror jeg gerne på. Og så sagde de, nu skal der ske noget. Nu skal der simpelthen ske et eller andet. Og der gik jeg så med til at tage ned på alkoholambulatoriet. Og jeg gik med til faktisk at stoppe med at drikke. Men jeg ville ikke på antibus. Og det var fordi, det var tabu. Altså, ja, og det jeg følte ikke, det kom jeg senere, men jeg følte ikke, at det var det, der skulle til. Jeg følte bare, jeg kunne på en eller anden måde godt se fornuften i det. Og igen, det var mine forældre, der bad mig om det. Så jeg var Men jeg synes, det er flot og dejligt at høre, at dine forældre tager ansvar. Ja. Fordi vi har jo snakket om gentagne gange, at du ikke ville give dem problemerne, og du gemte og skjulte og bla bla bla. Her, der oplever du faktisk, at dine forældre tager ansvar. Jeg tror, det var prikken over i, at jeg havde snuppet bilen. Ja, okay. Jeg ved faktisk, men stadigvæk. Jeg ved ikke, om de vidste, at jeg havde været fuld, faktisk. Det ved forældre de nu, ved sådan noget nogle gange. Nej, det kan de ikke. Nej, men sommer som det var, de står i din lejlighed og beder dig om at tage imod noget hjælp. Ja. Det er fandme godt klare. Ja. Og nu ved jeg godt, det rammer lidt, kan jeg godt mærke. Det rammer mig i hvert fald. Ja. men det der med, at de tager ansvar. Nu er det dig, de tager hånd om. Ja, og det starter også et mønster der. Men jeg sagde i hvert fald ja til at tage på, alkohol. Jeg har et eller andet. Jeg hikker lidt nu. Skal vi holde pause? Hvad? Nej, det behøver vi ikke. Okay. Jeg sagde ja til at tage med på alkoholambulatoriet, og det gjorde jeg delvis, fordi jeg selv synes det måske var fornuftigt nok, delvis fordi det var mine forældre, der bad mig om det. Og hele mit modus operandi, det var at sørge for, at de ikke vidste noget, så nu vidste de det. Og de var bekymrede, og de var kede af det, så det skulle vi have stoppet. Så jeg tog med, og besluttede mig egentlig for ikke at drikke, og stoppe med det. Lige hurtigt. Fik du hjælp dernede? Nej, det gør jeg ikke. Hvordan ikke? Det kan vi vende tilbage til, fordi det troede jeg jo, jeg gjorde i starten. Jeg gav det en chance, jeg var ærlig omkring det. Jeg sagde, okay, jeg stopper fra i dag af med at drikke. Det var fucking svært, fordi alle mine venner gjorde det stadigvæk. Jeg var 25, ikke også? Jo, ung. Jeg var 25, single, og mit liv var at feste. Det var hele mit liv. Hvad fanden skulle du bruge tid på nu? Hvad fanden skulle jeg bruge tid på? Ja, præcis. Og hvad skulle jeg gøre, når alle mine venner var ude at drikke og sådan noget? For jeg kunne i hvert fald ikke, jeg kunne ikke snuppe, og det har jeg aldrig kunnet. Jeg kunne ikke tage et minut ædru sammen med fulde mennesker. Det var så angstprovokerende. Ja, hvem gider være den kedelige? Jamen kedelig, men også bare slet ikke have den måde, folk var på. Altså, jeg skulle være fuld for at kunne være med. Jeg kunne ikke have det sjovt uden at drikke. De var underlige. Ja. Så det var et svært valg, men jeg tog det. Og jeg gav det en chance på alkoholcenteret. Hvor lang tid? Det kan jeg ikke huske. Men jeg kan fortælle dig, hvorfor jeg faldt i. Og det var det, der startede noget helt nyt. Men i forhold til, om de hjalp mig dernede. Jeg havde en oplevelse, og jeg har været tilbage flere gange. Og jeg har aldrig oplevet, at de har lyttet. Og den oplevelse, jeg havde dernede, og jeg skal ikke så svine dem til, eller sidde og nedgøre dem. Nej, men det er din oplevelse. Ja, og jeg vil sige, at jeg har så også hørt, at det er blevet bedre. Fordi nu snakker vi måske også til nogen, der har brug for at vide, at de kan gå et sted hen. Og jeg har fået at vide, at det er blevet bedre dernede. Det er godt, det er jeg glad. De har fulgt med tiden nu. Men det er stadigvæk din oplevelse. Min oplevelse var, at de kunne ikke finde ud af andet end at fokusere på alkoholen. Og jeg var på det tidspunkt, havde jeg taget min pædagoguddannelse. Og det var flot. Tak. Når man tænker på alt det, du lige har siddet og nævnt. Ja. At du faktisk var mod at tage en uddannelse. Jamen igen, det jeg siger, jeg har altid kunne gå igennem skolen, uden at lave noget. Ja, flot. Så jeg vil så sige, at jeg fik rigtig meget hjælp af min gode ven til sidst med at skrive bacheloren. Ja, det er lige meget. Det er så, hvad det er. Men vi skrev en bachelor om misbrug. Og det var ham, der valgte det. Det var hans interesseområde. Jeg havde ikke mig bare på ham. Og så lærte jeg jo en masse om det. Og jeg lærte blandt andet, at der er ikke noget, der hedder... Det er dobbeltdiagnoser det hele. Der er ikke noget, der hedder en misbruger, uden at der er en psykiatrisk diagnose bag. Men det var ikke det, de arbejdede ud fra dernede. De var bare, stop med at drikke, løb en tur. Det var sådan lidt det, jeg oplevede. Og det var datidens tankegang. Ja. At hvis du kom og fortalte dem, at du havde noget psykisk, lige meget nærmest hvad det ellers var i dit liv, så kunne vi ikke hjælpe dig. Og den har jeg hørt så mange gange.
Og det var nemlig, de stillede mig en masse spørgsmål, og jeg skulle svare på sådan fra 1 til 10 på nogle ting, og så var jeg sådan, men hvad nu med, men jeg har jo også den her historie, hvordan mit liv har jo været sådan her. Jamen det tager vi ikke lige nu, fordi vi skal lige igennem det her. Og så blev jeg jo diagnosticeret som alkoholiker, fordi på basis af nogle kriterier, hvor jeg sådan kunne kigge på det, og så kunne jeg sige, jamen hvis jeg er alkoholiker på basis af de her kriterier, det er sådan, du skal have 5 ud af 10. Hvis du kan sige ja til 5 ud af 10, så er du alkoholiker. Og så er alle mine venner alkoholikere. Så er hele bundet alkoholikere. Det kan være, fordi det kan sagtens være. Men det virkede jo totalt bizart for mig, at et af kriterierne var, har du nogensinde haft et blackout? Ja. Er der nogen... Jeg kender ikke nogen unge mennesker, der aldrig har haft et blackout. Alkohol. Du har ikke? Jeg har nok ikke, nej. Nej, men på det tidspunkt kendte jeg ikke nogen. Nej. I hvert fald ikke, hvad jeg vidste af. Alle har kommet til at drikke for meget og haft et blackout. Et var nok. Har du nogensinde haft abstinenser? Nej. Den var mere central, ikke? Men pointen er, jeg følte mig ikke hørt. Nej. Det summa summarum. Og det var det værste. Ja. Det var det værste, ikke at føle sig hørt. Og jeg blev ved med at snakke om, jeg har det her, jeg har oplevet sådan og sådan og sådan, jeg har de traumer, jeg har den og den opvækst. Der var ingenting af det. De var ligeglade. De var ligeglade. Eller nej, det var de jo ikke. Men de var ikke. Følte du det i hvert fald? Hvis vi skal være lidt pædagogiske, de var ikke. De havde ikke kompetencerne til det. Det var socialrådgivere. Og det var jo det der med den der tankegang, der har ligget i systemerne i rigtig, rigtig mange år. Og det er jo fordi, det virker for nogen. For nogen, der virker det. Stop med at drikke, tage på antabus, og så begynder at dyrke noget motion, så skal nok få det bedre. Det nemt. Men det der er, det virker jo for nogen. Men jeg tror bare ikke, det virker for nogen som mig, som er mere... Jeg har altid været mere, tror jeg, bevidst omkring end den gennemsnitlige, lad os sige, den gennemsnitlige alkoholiker. Hvorfor? At jeg har altid vidst, der var noget. Og jeg har altid vidst, det stak dybere end bare, at jeg kan ikke lade være med at drikke. Og det er også fordi, jeg drak ikke hverdagen på det tidspunkt. Det, der så skete, det var, jeg var stoppet med at drikke. Jeg holdt det. Og det var svært. Jeg havde alle mine venner. Jeg arbejdede på en café inde i Odense, hvor der var rigtig meget. Altså, det var nærmest hver eneste weekend. Så når vi havde fri, så satte vi os ud og drak drinks, og altså, det var personale. Igen, vi er unge mennesker. Ja, det er sådan, det fungerer. Nej, det er sådan, det fungerer. Men alligevel så holdt jeg ude. Og det var lige omkring min fødselsdag. Og jeg havde besluttet, at jeg ville holde en fødselsdag inde på caféen. Det var meget normalt at gøre, det gjorde alle andre også. Ja. Så vi skulle have en fest og have det sjovt, og jeg skulle ikke drikke, fordi det gjorde jeg jo ikke længere. Og det skulle jeg holde. Havde du lige så sagt, at du havde fået drink sammen med de andre? Nå jo, men det var bare sådan førhen. Okay. Det var førhen. Det var bare sådan det, der var standarden. Okay. Men da jeg stoppede, så stoppede jeg jo. Okay. Men jeg havde stadig besluttet at holde min fødselsdag derinde. Og så var jeg jo sådan, så lader jeg bare være med at drikke. Jeg skal nok kunne få en fest alligevel, fordi det er gode venner, og det er stille og roligt, og det er fint osv. Af en eller anden mærkelig grund, så skulle vi ned og besøge min lillesøster nummer 2 den dag. Og det var mig og min mor, vi var nede og besøge hende. Og så blev jeg bare ramt af sorg og smerte og angst og hele muligheden. Og jeg lå bare og havde følelsen, og jeg havde det så dårligt, og jeg ville bare gerne the fuck out of there. Du mødte virkeligheden? Jeg mødte lige virkeligheden igen. Som ikke bare var bo i lejligheden inde i Odense, og så stopper jeg jo selvfølgelig bare med at drikke og fest og sådan noget, det kan jeg da sagtens. Så spiller jeg noget PlayStation i stedet for. Nej, der kom lige den der, den ramte mig bare lige som en mur. Du blev mødt af alt det, du har løbet fra. Ja. Gemt dig fra, skjult dig fra, lukket ned om. Det blev du mødt med igen. Fuldstændig, ja. Det var et spejlbillede. Og jeg prøvede så godt jeg kunne at deale med det, og i det sekund, jeg besluttede mig for, at jeg ville drikke, når jeg kom ind til festen, der fik jeg det bedre. Ikke da jeg begyndte at drikke, men i det, jeg besluttede, nu vil jeg begynde at drikke. Nu vil jeg drikke igen. Det var din medicin. Det var din måde at håndtere det på. Det er nemlig det. Du kendte. Det var din vej. Det var nemlig det. Jeg sidder ikke på bejler overhovedet. Nej. Fordi Nej. Du har lige fået et wake-up call på den plan med, du har set dine ting, du skjulte, dine ting, du løb fra dine ting, og du har lige haft et angstanfald igen. Du har lige siddet og fortalt mig, at du fik det skidt. Ja. Og så er din medicin, det er alkohol.
Og festen med vennerne. Ja. Hvad sker der? Der sker det, at jeg tager ind, og det første jeg gør, det er, at jeg bestiller en gin tonic. Triple, er jeg ret sikker på. Lyder dyrt. Ja, men det var så, vi arbejdede der, så vi fik rabat. Ja. Jeg havde en tendens, jeg havde en rutine, det gjorde jeg så ikke lige der. Jeg, af en eller anden grund, så synes jeg alligevel, jeg skulle være lidt fornuftig. Jeg havde en tendens til at bestille Long Island Iced Tea, fordi det tilbud, vi fik, det var, at vi fik bare dobbelt op på spiritus. Så når vi bestilte en, så fik vi 2. Det vil sige, at bestilte en øl, så fik vi 2 øl. Når vi bestilte en drink, så fik vi 2 gange spiritus i. I stedet for 2 centiliter fik vi 4. Og i stedet for de 5 centiliter, der er i en Long Island, der fik vi 10. Så det var 10 genstande i en drink. Det gjorde jeg tit. Men ikke lige der bestiller jeg en triple gin tonic, tror jeg. Men hvad sker der efter festen? Vi er nødt til at begynde at spole lidt i tingene. Nemlig. Det, der sker efter festen, det er, jeg vågner op dagen efter, og min samvittighed, som jeg har druknet, som jeg troede, jeg havde slået ihjel, efter alle de år, efter at jeg var 14 år gammel, hvor jeg fik lov at drikke, og hvor jeg så sagde, fuck it, nu er den væk. Den er død nu. Nu gør jeg, som den passer mig. Den kom bare igen med 100 km i timen, da jeg vågnede. Og jeg havde det så dårligt, fordi jeg havde svigtet dem. Jeg havde svigtet min familie, min søster, min mor, min far. Men du havde også svigtet dig selv. Det var jeg ligeglad med. Det havde jeg havde ingen følelse omkring mig selv. Jeg havde svigtet dem, og det gjorde så ondt på mig, at jeg rejste mig op, og så gik jeg ud og fandt det første og det bedste, hvilket i det her tilfælde var strorum. Og så drak jeg videre. Og fra den dag af, der startede det med, at der startede det med at gå endnu længere ned, med at jeg begyndte at drikke for mig selv, og drikke videre dagen efter, fordi jeg vågnede med sådan en smerte indeni. Du var lige blevet med i virkeligheden, og medicinen virkede ikke ordentligt den her gang. Jo, den virkede fantastisk indtil dagen efter, hvor den var ude af systemet, så skulle jeg have noget mere, og det var det, jeg gjorde. Ja. Hvor længe blev du ved? Den enkelte gang, altså hvor mange dage, eller permanent? Uger, måneder. Jamen altså, lige den dag, der tror jeg blev ved i et par dage. Men selve processen med, jeg tog i byen, jeg vågnede op og havde det skidt, jeg drak videre, den fortsatte i flere år. Og alene eller med venner? Jeg tog i byen med venner. Jeg vågnede op dagen efter og havde det dårligt, og så drak jeg alene. Nogle gange kun den ene dag, nogle gange 2 dage, nogle gange 5 dage. Og når det var 5 dage, så kunne jeg ikke komme ud af det selv. Og så blev mine forældre involveret. Det var min far, der kom ind og skulle finde mig hver gang. I en smadret lejlighed. Tit havde jeg kastet blod op, og altså, der var beskidt, der var svine, der var smadret. Jeg havde nok kastet med nogle glas eller et eller andet. Jeg havde måske slået ting i stykker. Igen 5 dage alene i flasken. Og så måtte han ind og hente mig og tage mig med til lægen, så jeg kunne få noget medicin, så jeg kunne komme ud af det. Og så kom jeg ud af det, og så havde jeg en forestilling om, at næste gang skal jeg nok kunne styre det. Og en gang imellem kunne jeg også godt styre det. Men det blev ved. Hvor mange gange røg du tilbage i lorten, inden det for alvor var stop? Jamen det havde jeg ikke. Jeg havde ikke talt på det. Det blev ved, og det blev ved. Og det blev ved så meget, at til sidst, der var der også andre, der stoppede op, og det var mine 2 bedste venner dengang. Og på det tidspunkt, det var det, jeg skrev faktisk min allerførste sang om nogensinde. Den er heller ikke indspillet endnu, desværre. Eller min første danske sang nogensinde, skal jeg sige. Fordi jeg skrev masser af musik før det. Den første sang, jeg nogensinde har skrevet på dansk, den handlede om det der. Jeg var flyttet fra min lejlighed. Jeg kunne ikke holde en lejlighed så længe. Så jeg var flyttet ned ned i en kælder. Under et ældre ægtepar, der lejede deres kælder ud. Og der lå jeg nede, og jeg havde smadret mit fjernsyn. Jeg har et kæmpe ar her, fordi jeg stak hånden igennem skærmen. Og havde blødt og havde været op ved mine venner og sagt, at vi skal lige have gjort noget ved det her og sådan nogle ting. Og så var jeg gået hjem igen, og så havde jeg drukket videre. Og den gang, der havde jeg sådan en følelse af, jeg kunne ikke lade være med at drikke på det tidspunkt, fordi jeg havde det aldrig godt, hvis jeg ikke drak. Og musik, jeg kunne ikke mærke musik, jeg kunne ikke nyde musik, men jeg havde den oplevelse af, der var en dag, hvor jeg var taget op
omkring Bilka, ude i Rosengårdscenteret i Bilka, og købt en masse sprut, og så bare lagt mig ud, lige udenfor, gået ud i skoven, der er sådan en lille skovområde, og så bare ligget i solen, og nu får jeg sådan en til det der, jeg fortalte dig, fordi det var Endless Airwaves, jeg hørte. Og fordi jeg havde ikke haft den følelse af den der lykkefølelse af at høre det her fantastiske musik. Det havde jeg ikke haft siden den dag, nærmest. Men jeg fik den igen der, fordi jeg drak. Og derfor så var det bare, så kom de ned til mig, mine venner der, og jeg lå i min seng, i den der kælder der. Mit fjernsyn var smadret. Der var mørkt. Det lignede lort. Og så sagde de til mig, skelsættende ord, Mads, du er deprimeret jo. Fordi jeg fortalte dem, hvorfor jeg gjorde, som jeg gjorde. Jeg fortalte dem, hvordan jeg havde det. Så du er deprimeret for fanden. Nå, er det? Ja. Og så drak jeg, så til sidst, så gik de, så drak jeg flasken færdig. Og så tog jeg til lægen et par dage efter. Og sagde, at der er nogen, der siger, at jeg er deprimeret. Det er jeg måske nok. Så begyndte jeg at få antidepressiver. Det begyndte at hjælpe lidt. Jeg fik det lidt bedre. Jeg drak stadigvæk. Jeg havde stadigvæk dårlige perioder. Men jeg synes, jeg havde fået mere styr omkring det. Kan vi lige finde ud af, hvad klokken er? Hold da kæft. Ja. Jeg tror, jeg nærmer mig pointen. Hvis der er en. Efter næsten 2 timer snak. Hvis der er en, ja. Ej, men jeg tror, jeg har fanget pointen flere gange. Nej, men jeg nærmer mig jo konklusionen, for vi kommer tættere og tættere på i dag. Men hvis jeg bare skal fortsætte, ikke også? Der, hvis det er sådan, vi kører det. Det gør vi. Det der sker, det er, at jeg begynder at få de her piller her. Ja. Som begynder at hjælpe på, hvordan jeg har det. Hvad siger du? Antidepressiver. Okay. Ja. Og såkaldte lykkepiller. Såkaldte lykkepiller, ja. Der sker så det, at jeg tager en helvedes masse på af det, men det er der ikke noget at gøre ved. Så skifter jeg præparat, og så går det lidt stå. Meget typisk bivirkning. Meget typisk, ja. Så går det lidt stå. Men jeg begynder at få det bedre. Dejligt at høre, de hjælper. Jeg fester stadigvæk, og jeg drikker stadigvæk, og jeg har stadigvæk nogle perioder, hvor at jeg ikke kan stoppe det, og jeg ikke kan styre det. Men på dag-til-dag basis har jeg det stadigvæk bedre. Og lige så tænkt, lad være med at drikke på medicin. Don't do it. Ja, det gjorde jeg jo så også alligevel, ja. Og jeg prøvede at snakke med min læge om, kan man få nogle piller, som gør sådan, at man måske... Jeg prøvede nogle piller på et tidspunkt, som efter sigende skulle nedsætte lysten til det. Det virkede ikke rigtigt. Fungerede antibus ikke for dig? Jamen, jeg var ikke på antibus. Ikke på det tidspunkt. Der var jeg kun på antidepressiver. Okay. Ja. Sertralin var jeg på. Ja, okay. Og det er stadigvæk den dag i dag. Okay. Men jeg drak stadigvæk en gang imellem. Jeg festede stadigvæk en gang imellem. Og jeg havde så en periode, hvor at, fordi jeg havde begyndt at få det bedre, så var jeg sådan, nu kan jeg måske godt klare det her. Og så holdt jeg faktisk et helt år, hvor jeg ikke drak noget. Ja, og det fungerede rigtig godt for mig. Men jeg havde det stadigvæk sådan, det var stadigvæk en stor del af mit liv. Det var stadigvæk alle de venner, jeg havde. Det var stadigvæk det, vi lavede, når vi var sammen. Så det var stadigvæk svært for mig. Så efter et år, der tænkte jeg, nu kan jeg godt måske begynde stille og roligt igen. Og så prøve at gøre det på en anden måde. Prøve at drikke mindre, prøve at drikke langsommere. Prøve at tage nogle af de råd, jeg trods alt havde fået på alkoholcenteret, hvor der havde de givet mig sådan en liste over nogle ting, som man kunne gøre for at hjælpe sig selv med, ikke, og at det ikke stak af. I øvrigt så, den ene gang, jeg var derinde, hvor jeg var inde sammen, min mor fik med at lov til at komme med ind, fordi jeg havde det sådan, prøv at høre, jeg har haft det hårdt indeni, og jeg arbejder med det nu, og derfor skal jeg nok få styr på det her alkoholværk. Så jeg havde min mor med inde på et tidspunkt, så snakkede vi om, hun fortalte, hvordan hun har haft det, jeg fortalte, hvordan jeg havde haft det, og der sagde hun til mig den der, jamen du lyder jo ikke som en alkoholiker, du lyder som en, der har, der godt kan lide at feste, og som har svært ved at stoppe igen. Og så, jamen det er også fuldstændig rigtigt. Så tog de den lidt derfra. Men i hvert fald havde jeg holdt et år, hvor jeg ikke drak, og så begyndte jeg stille og roligt igen. Og jeg havde en følelse af, at nu havde jeg fundet en måde at gøre tingene på. Og jeg havde et forhold til en kvinde, som vi var lidt kærester nogle gange, og nogle gange var det mere sådan on-off, men vi havde sådan en ting med, at jeg tog i byen, så kom hun ind og hentede mig om natten, så tog vi hjem til mig, og så dagen efter, så fik jeg, så
drak jeg vin i løbet af dagen, og vi hyggede, og så havde det godt. Så om søndagen, der kørte vi hjem til hende, og så var der ingen alkohol, og så kørte det. Så havde det fint med det. Så kulminerede det her igen. Jeg havde fået et nyt job. Det var i Esbjerg. Jeg havde lært nogle nye mennesker at kende. Jeg var til fest i Esbjerg. Vi havde drukket os i hegnet. Jeg havde været mærkelig, og jeg kan ikke huske, hvad jeg havde lavet, men de var blevet sure på mig. Jeg havde sat mig ud i min bil, og besluttet at køre hele vejen hjem fra Esbjerg til Odense. Jeg har en formodning om, det er galt. Jeg nåede lige nøjagtigt op af den grusvej, de boede nedad. Og så da jeg skulle dreje ud på landevejen, der drejede jeg ud, og så drejede jeg direkte ned i grøften. Så der skete heldigvis ikke noget. Nej, jeg skulle sige, heldigvis var du den eneste. Jeg kan ikke huske det, og jeg var så fuld, og jeg var så væk fra min fornuft og mine sanser, og jeg vidste overhovedet ikke, jeg var så langt væk fra at vide, hvad jeg lavede. Så det, jeg synes var en god idé, det var bare at stå og vinke en ind. Kom og lige og hjælp mig med. Kom, vi skal lige have min bil op. Det var det, jeg troede, så ringte hun til politiet, jo. Ja, det er jeg faktisk glad for, hun gjorde. Ja, det er jeg også. Og så blev jeg anholdt. Det forstår jeg godt. Og blev hentet. Og mistede selvfølgelig mit kørekort, og mistede min bil, og mistede mit arbejde. Bum, så landede jeg der igen. Det gjorde og så røg jeg. Ja, og der er vi på det her tidspunkt, der er vi omkring 2018. Og så røg jeg systemet. Altså i den forstand, at jeg blev sygemeldt, langtidssygemeldt. Jeg kom i ressourceforløb. Og i den her periode, på et eller andet tidspunkt, nærmere mig de 30, og jeg kan stadig ikke finde ud af at opføre mig ordentligt. Så hvad fanden foregår der? Så jeg starter til psykiater. Og jeg kommer derind, og der kommer nogle gange, og der får jeg så min diagnose. Og vi kører alting igennem, og jeg kan bare huske, jeg var deroppe. Jeg kan bare huske, jeg sad sådan her. Please sig, der er noget galt med mig. Fordi han sidder lige og krydser fingre. Jeg sidder og krydser fingre, det kan jeg ikke se. Men det var sådan, jeg havde. Det gjorde jeg selvfølgelig ikke ind til samtale. Nej. Men jeg var hunderad for, at hun sagde til mig, at der er ikke noget galt med dig. Men selvfølgelig var der noget galt med mig. Fordi hvad ville det værste være, hvis hun sagde, at der ikke var noget galt? Jamen, så vil jeg jo igen, så vil jeg være tilbage til, hvorfor helvede er det, at jeg har det, som jeg har det? Hvorfor helvede gør jeg, som jeg gør? Og jeg havde også mange år, så havde jeg det sådan, det kan jo ikke kun være på grund af min lillesøster. Fordi der er masser af mennesker, der oplever alle mulige andre slemme ting, og værre ting. Men det er jo så heller ikke kun på grund af min lillesøster, det er på grund af alle mulige ting. Jeg kan finde mange ting. Og i virkeligheden er det også på grund af, i virkeligheden har det med min søster også været meget sværere, end jeg vidste det var. Og det har sat meget dybere spor, og det har givet mig mange større traumer, end jeg var klar over. Og noget af det, jeg kom i kontakt med, det var jo, at dengang hun var lille, og hun havde de anfald der, jeg vidste, hun skulle dø. Jeg vidste, hun kunne dø af det. Du var bange? Jeg var bange for hver anden dag, der tænkte jeg, måske er det i dag. Måske er det i dag, hun dør. Hvordan har du det i dag med det? I dag, der har hun ikke lige så mange anfald. Okay, det var det til noget. Hun har næsten aldrig anfald, og det har hun ikke haft de sidste 15 år eller sådan noget. Så det, hun er velmedicineret. Der er nogen, der passer på hende. Jeg har det stadig svært med hende. Fordi jeg har stadigvæk, og jeg har arbejdet rigtig meget med det, men ikke nok endnu. Men jeg har stadig følelsen af, at jeg mistede hende dengang på stranden. Og det er jo en naturlig følelse. Ja, og det er noget, jeg har virkelig forsøgt at igennem samtaler og alle mulige, og også ved at tvinge mig selv til at besøge hende og sådan nogle ting der, men jeg får ikke set hende så meget som... Jeg får ikke set hende overhovedet på samme... Har du overvejet, udover den sang, vi hørte tidligere i dag, har du overvejet at lave nogle flere sange, som går i dybden med, hvordan du har det, og hvor det helt ikke skal være sjov og ballade? Jamen, ja, det er jo et rigtig typisk eksempel på, at lad musikken være psykologen. Ja, men det er jo et typisk eksempel på, at jeg ikke har fået udgivet nok musik endnu. Kom i gang. Fordi jeg har så mange af de sange der. Jeg har rigtig mange af dem. Men er du bange for at udgive? Absolut ikke. Det er et spørgsmål om prioritering. Det er et spørgsmål om at overveje, hvad for nogen... Altså Selvlært, den er jo en af de type sange. Den er jo ikke mega god. Den ligger jo ikke skjult på noget som helst. Altså det handler vitterligt om den periode, jeg havde dengang. Men den er også krydret med lidt joke. Det er nok bare min måde at skrive på. Det er punken i mig.
Men det gør det ikke mindre ægte, synes jeg. Nej, prøv at høre, jeg blev grebet af den sang. Ja. Og det var den, der blandt andet var med til at gøre, jeg skrev til dig. Ja. Jeg skrev, der er mere bag den her historie. Ja. Der er mere bag fortællingen. Der er rigtig meget. Ikke? Der er rigtig meget mere. Men ja, den beskriver jo netop den periode, hvor altså, jeg tog til fest, og jeg havde det godt, og jeg var festens centrum, indtil jeg fik for meget og blev en narrøv. Og så vågnede jeg op dagen efter, og jeg havde en følelse af, at alle de dømte mig, og jeg havde ikke nogen venner tilbage, og det var noget lort. Og stod op til Fakta, og så købte jeg en flaske mere. Og den er mega, mega god. Og så kørte jeg videre. Men inden vi lige hurtigt runder din sange, som vi selvfølgelig skal nu, det er, efter du fik din diagnose, efter du begyndte at få noget hjælp. Ja, gruppeterapi hver mandag. Okay, det var dejligt. Har du følt dig hørt i systemet efterfølgende? Det skal jeg love dig for. Jeg har følt, at og jeg ved ikke, om jeg skal sige det her, men igen, det er, vi snakker ærligt, og vi snakker hudløst ærligt. Jeg havde så mange år, hvor jeg hårdnakket insisterede på, jeg er ikke alkoholiker. Jeg kan godt lære at styre mit alkoholindtag, hvis jeg bare får den hjælp, jeg har brug for. Jeg har ikke brug for hjælp til det, jeg har brug for hjælp til alt det andet. Og den dag i dag, der kan jeg godt drikke. Okay, så du kan sagtens drikke, uden at drikke igennem hver gang? Ja, og jeg kan tage til fester, jeg kan tage i byen, jeg kan få et par øl derhjemme med min kæreste, og hvad vi nu kan finde på at lave. I don't know. I don't want to know. Men og jeg kan gøre det uden at drikke videre dagen efter. Jeg har ikke de samme ting, fordi jeg har fået... Det er 5 år i terapi. Man kan ikke gøre det uden terapi. Har du selv skulle betale for din terapi? Nej. Det synes jeg ikke. Det er fordi, men det er fordi, jeg har en psykiatrisk diagnose. Ellers så altså, da jeg gik ved psykolog, har jeg jo selv skulle betale for det. Der er noget, man kan få noget igennem sin læge, hvor man sådan kan få noget støtte til det, og så kan man få nogle forløb på forskellige kriterier. Ja, det ved jeg godt. Og ja, det ved du alt om. Det er ikke sikkert, at alle, der lytter, ved det. Nej. Men man kan også få, hvis man så den her vej heldig, så kan man nogle gange faktisk få systemet til at betale den sidste 300 kroner, 310 kroner. Det var det dengang, jeg fik det. Jeg ved ikke, om man stadigvæk kan den dag af. Nej. Men det er jeg rigtig glad for at høre. Faktisk rigtig glad for at høre, at du har formået at få hjælp i så mange år. Ja. Og faktisk nået dertil, hvor du faktisk kan drikke, uden at gå berserk hver gang. Så der er ikke flere postkasser, der får til. Ikke flere postkasser, ikke flere noget som helst, nej. Og ikke flere kørsel med alkohol i blodet. Nej, er du sindssyg. Er du fuldstændig sindssyg. Det er det værste, jeg nogensinde har gjort. Det er så dumt. Og er du gal, jeg var ødelagt, altså i lang tid. Det har jeg selvfølgelig også arbejdet med. Der skete ikke noget. Men det kunne du lige så godt have gjort. Nemlig. Jeg har fuldstændig ret i. Ja, og så havde jeg ikke siddet der i dag. Så lad os tage og snakke om din sang. Ja, meget gerne. Nu kommer glæden igen. Nu kommer smilet tilbage. Det manglede vi også efterhånden lidt, synes jeg. Ja. Hvornår startede du med at skrive sangen? Hvornår jeg startede med Septemberkid, eller hvornår jeg startede generelt? Bare start generelt. Altså, jeg kunne høre, at du startede jo allerede i... Det gjorde jeg på efterskolen. Ja, på efterskolen. Det var jeg havde leget lidt med, men i de første, eller de sidste folkeskoleår, der havde jeg egentlig mest travlt med bare at lære at spille. Jeg har lært mig selv det hele. Det er også det, der er lidt sjovt ved selvlært. Fordi jeg har lært mig selv at spille alt, hvad jeg kan spille. Jeg har gået til undervisning i sang i en periode på... Jeg tror, jeg har fået omkring 8 lektioner eller sådan noget i at synge. Det kan man tydeligt høre. Nej, nu tager jeg pis på mig selv. Men, det må man sgu også godt tage. Ja, det, altså, jeg vil ikke sige, at du er ikke den dårligste, jeg har hørt. Nej, sanger? Ja. Nej, jeg ligger nok lige over... Under gennemsnittet. Under gennemsnittet. Prøv at høre, det lyder okay. Det var godt. Det gør det. Ikke Bruno Mars. Det er sikkert. Men prøv at høre, altså der findes computersystemer og alle mulige ting, og der kan gøre dem godt, ikke? Jo. Godt nok. Det er en anden snak. Hav. Ja. Men hvad er dybden i din sang? Altså, hvad er de fleste sange, som jeg kan huske, jeg har siddet og lyttet lidt til, at de prøver på at fortælle noget, blandet med lidt joke fortælling-agtigt. Ja, jeg tror, at jeg vil starte med at sige omkring det, at det er jo det, der er så smukt ved kunst. Det er jo, at jeg prøver ikke som sådan noget, men
jeg skriver det, jeg føler, og det, jeg tænker, og det, jeg har indeni, som jeg synes, og det kommer bare, og det kommer jo af trangen til at spille musik, og lysten til at spille musik, og glæden af at spille musik. Og det kommer på en måde, hvor at, ja, det bliver jo nok, og det er jo en kliché, men det bliver jo, i nogle tilfælde, bliver det måske en form for terapi, at skrive de sange der. Men sådan har jeg aldrig oplevet det. Jeg har ikke oplevet, det er ikke sådan, at jeg har sat mig ned, og så har jeg bare fået det meget bedre, efter at have skrevet en sang. Jeg oplevede det en gang, hvor jeg begyndte at græde, og det var den sang, jeg snakkede om tidligere, som vi